Bare nu er her. Hej og velkommen til. Nu er det legetid, og det er så en onsdag i dag, men sådan er det nu engang indimellem. Tak for jeres tålmodighed og sådan nogle ting. I dag skal vi lege med nogle lommer, og jeg vil gerne vise tre forskellige lommer. Og den ene, det er en skrålomme på en nederdel, eller en boks, sådan hvor man laver lommen hen over et indsnit, og så fjerner man lommen i lommeposen, så den ikke er i vejen. Og så er nummer to lomme, det er egentlig påsat lomme med et lille læg i midten, som man bare kan sy på næsten nærmest hvad som helst. Og den tredje lomme, det er så en lynlåslomme, og så har jeg bare lavet sådan en skrå lynlåslomme, som i teorien kan syes på hvad som helst. Og så håber jeg, at det er noget, som I vil kunne bruge til noget. Yes, og jeg bruger lige de første par minutter på at sige hej, og velkommen til. Og sikke dejligt varmt der i dag, husk. Hej Birgit, og... Jeg skal lige. Jeg kan se Birgits kommentar. Og hej Lise. Velkommen til. Dejligt, at I har lyst til at være med. Virkelig skønt. Ej, jeg har det varmt her. Det er lidt varmere, end jeg lige troede. Jeg håber, I har det rigtig godt. Og kan jeg se så høre, så må I endelig sige, yes, det kan vi godt. Og lige skrive ja i kommentarfeltet, så vil det gøre mig glad. Så ved jeg, der er hul igennem. Og ellers så vil jeg bare stille og roligt gennemgå det, som vi nu har lyst til. Så jeg siger, jeg gennemgår de lommer, som jeg tænker. Og så tager vi det bare derfra. Det er sådan set det. Og jeg håber, at det er noget, I kan bruge. Hvis I har spørgsmål undervejs, så må I endelig sige til. Og Susanne, hej, er lige på vej hjem og klar om 3,5 minut. Okay, yes. Og Lise Andersens, ja, og Ida, ja, hej Ida, velkommen til. Undskyld. Dejligt, I har lyst til at bruge den her aften sammen med mig, den her lune aften. Har I været ude i dag? Det har jeg ikke. Jeg håber, I har det godt. Jeg har det også godt. Alt taget betragtning, så har det okay. Vi har stadig en kat. Ja, hvis man kan sige det sådan. Vi har en lille bylmis, som stadig tuller rundt og hygger sig og sådan noget, og han er ekstra kærlig for tiden, så det er rigtig dejligt. Det er noget helt andet og mere privat. Men sådan er det. Yes, jeg bliver lidt påvirket af det en gang imellem. Men, ja, yeah, alrighty. Jeg har faktisk tegnet. Jeg har jo tegnet. Nu har jeg selvfølgelig lagt tegning næsten i bunden af min bunke herovre, som jeg forsøgte at rydde op. Vi skulle lave de her. Kan I se, jeg har lavet arbejdstegninger. Og så har jeg farvet lagt dem. Vi starter med den her. Den tænker jeg bare, at vi konstruerer ud fra en buks eller en neddel. Jeg har begge dele på bordet her, og så er spørgsmålet, hvad I har lyst til. Fordi princippet bliver fuldstændig det samme. Resultatet skulle gerne blive fuldstændig det samme. Og så er der den her påsatte lomme. Og den tænker bare, den behøves ikke nødvendigvis at være der på en buks. Men vi kan sådan kigge på, hvordan størrelse skulle være, eller et eller andet. Har lige siddet og spist pizza på havnen i Roskilde. Det lyder dæmme dejligt. Og så her, og så er der sådan en lynlåslomme. Og der er faktisk enormt mange måder at sy de her lynlåslommer på. Og nu er det så bare sådan en påsat lynlås. Hvad skal man sige? Påsat lynlås? Ja, det kan man godt. Altså, vi laver et hul, og så sætter vi en lynlås på, og nogle lommeposer bagved. Og der er faktisk enormt mange måder at gøre det på, og så viser jeg bare en enkelt måde. Jeg tror, jeg har vist det på en anden måde før. Det kan man jo bladre rundt på siden og kigge efter nu, hvis det er, fordi det skulle gerne være en lille smule mere overskueligt. Så skal jeg bare lige have lavet billeder og tekst til alt det. Men det tager jeg lige løbende. Alrighty. Så jeg tænker, at vi går ned på bordet her, og så håber jeg, at jeg har sat kameraet ordentligt. Ellers må jeg lige sige til. Sådan der. Nogenlunde. I kan se mit råd. Alt mit råd her. Med vand og mikrofoner og ledninger og kabler og det hele. Altså jeg har bokser over nederdel her. Og jeg tænker simpelthen, det er nemmest at gå ud fra en af dem. Og jeg tror, at der blev snakket om, at vi skulle lege med nederdele. Så skal vi ikke bare gøre det? Nu tager jeg altså lige mit tørklæde af her. Jeg har det enormt varmt. Der er varmt her. Solen står lidt ind i vores stue her. Så det luner en smule. Hui. Og så er det længe siden, jeg har været på, så jeg er sådan helt, det er længe siden, jeg har set jer, hvor er det hyggeligt. Nå, yes, alrighty.
Hvis nu, at vi gerne vil have en sådan helt almindelig nederdel, lad os sige det, vi vil gerne have sådan en fin nederdel her, og vi vil gerne have en skrålarm i, og den skal sådan være ind, jeg ved, for mig er det lige meget, om det er nederdel, fint, vi tager nederdelen her, og vores skrålarm, den må gerne sidde her omkring. Og så har vi så noget med noget lommeposeværk, hvor der kommer til at være et indsnit, og det vil være sådan lidt, ej øv, skal vi så have to indsnit oven i hinanden, så der er ekstra meget sømrum? Det vil vi da ikke have lyst til. Øv, øv, øv. Nej, det gider vi ikke. Så det vi kommer til at gøre, vi tegner og udkopierer her i miniformat her. Jeg håber, I er med. Jeg kan godt mærke, det er længe, det føles som længe siden, jeg har været på. Sådan er det. Nå. Det, som jeg godt kan lide, nu har jeg også en stor lineal ved siden, fordi når jeg skal lave lommer, så kan jeg rigtig godt lide, at jeg har nogle mål, jeg kan gå ud fra. Jeg vil gerne kunne stikke min hånd ned i lommen uden problemer. Det vil sige, at den skal ikke være 11 cm, så vil det være sådan noget. Men altså, hvis den sådan skal være skrå, og jeg skal kunne få min lomme eller min hånd ind, så i hvert fald 14 cm. Måske 14-15 cm, alt efter hvor meget jeg vil. Det er sådan. Jeg plejer at lægge et målebånd eller en lineal for ligesom at finde ud af, hvor lang den skal være. Hvor den skal være henne, det er sådan lidt underordnet. Lad os bare sige sådan 5 cm fra kanten, fra oven her, fra sidesømmen. Sådan der, og så skråt ned. Det er sådan lidt en vurderingssag, hvordan man vil have det. Men hvis vi nu bare lige gør det, og så måler jeg 15 cm ned ved at lægge min lineal her. Og sørge for, at de 15 cm rammer sidesømmen. Fordi vi leger selvfølgelig, at vi har den nederdel, vi gerne vil have. At den er formet, som vi gerne vil have det. Sådan der. Så har vi faktisk lavet en åbning. Og så er der en lommepose. Vi skal have lavet lommeposer. Og igen, der kan jeg egentlig også godt lide, at nu bliver det lidt sværere. Hvor dyb en lomme skal jeg have? Hvis nu jeg stikker min lomme, jeg har min lineal, min imaginær, jeg kunne også sætte bruge den her kant af papiret som lommeting. Jeg vil gerne have, at min hånd skal kunne stikke så langt ned i. Vi leger et bord her, det er sidesømmen, eller der hvor lommeåbningen er. Og så er det, jeg måler, hvor dyb skal den lomme være? Cirka 17 cm midt i det hele. Så skal jeg bruge den her selvfølgelig. Så er det, jeg siger, cirka 17 cm midt i det hele. Så ved jeg i hvert fald, så vil jeg gerne have, at den går derned. Jeg har bare lige lavet en lille prik, jeg ved ikke, om det kan ses. Men så er det, at jeg har sådan nogenlunde en størrelse, og så er det, jeg syser mig frem til. Man kan vælge at lave x antal centimeter, alt efter hvad man har lyst til. Jeg kan godt lide at bare tegne, og sådan, altså, som regel, så lægger jeg min hånd ned, og så tegner jeg simpelthen efter min hånd. Så det kan I vælge at gøre, som I har lyst til. Nu er det lige i kvartmål, så det bliver sådan lidt, det bliver lidt sjovt. Sådan, og sådan, og sådan. Og i og for sig, så er jeg hjemme og er 100% til stede. Hvordan har du kigget med, nu er jeg bare nysgerrig, hvordan har du kigget med indtil videre? På mobil eller hvad? Okay, så her der har vi en lommepose dertil, og den skal jo så både være i... Der er flere ting, man kan komme ind over her. Fordi at alt efter, hvad for noget stof man bruger, så kan man også lave det, der hedder lommespejl. Nu har jeg lavet sådan en basis. Jeg har lavet åbningen her, og jeg har lavet selve lommestørrelsen. Lad mig lige finde nogle andre farver her. Jeg har en orange og rød. Lad os have en rød. Og en blå. Eller noget lignende. Jeg roder lige enormt meget herovre. Hvis I bare kunne se mit rod. Kender I det? Nå. Men nu har vi åbningen og selve lommeposen, og så er det, vi godt kunne tænke os, der er ofte, når man laver sådan nogle lommer her, så er det fint at lave nogle lommespejl, fordi ofte vil vi gerne have, at lommeposen de bliver lavet i noget forstof. Eventuelt noget popling, eller noget bare sådan forstof generelt. Sådan at det er let og luftigt, og ikke fylder særlig meget. For eksempel, lad os sige, det er en uldnederdel. Nu er det bare sådan en fri fantasi her. Uldnederdel, så har du ikke lyst til at have ekstra to lag uld herinde, så derfor så vil du nok gerne have, at det er ikke noget forstof af en eller anden art. Lommefor. Så er det, at det kunne være smart at lave, hvis vi nu siger, at vi har bagstykket her. Jeg tegner lige det med blå. Vi vil gerne have et lommespejl, der passer dertil.
Og lad os sige, at det vil vi gerne have er 3 cm inden for åbningen her. Nu skal jeg lige tænke mig rigtig godt om. Yes, jeg tegner det lige op her. Vi kommer til at ændre det en lille smule, men vi tegner lige et lommespejl her, der går op. Mand kører der og har mobil i hånden. Nå, for søren. Hvor hyggeligt. Så har vi det her stykke. Så den blå her, det er et lommespejl, som er noget yderstof, som vi syr på selve lommeposen, som er den hele den grønne del plus den blå del. Så kommer vi sådan en blå trekant på, sådan at vi har noget yderstof, der matcher det ydre, som vi kommer til at sy på selve lommeposen, som så er i forstof. Og hvis vi gerne vil have, så det er ikke helt 100% nødvendigt, men det man også kunne gøre, det var at lave et lille lommespejl, der skal være her på den lille lommepose, der ligger her, der er syet her. Det er den lille lommepose med åbningen. Og hertil. Sådan der. Det kunne man gøre. Okay. Jeg skal lige tænke mig rigtig godt om. Det kommer løbende. Så her har vi en lille bitte lommepose. Og en god idé, når du konstruerer din lommeting, så er det en god idé at allerede nu sætte, hvad hedder det, trådretninger på. Jeg håber virkelig, jeg har det rigtig, rigtig godt. Sådan. Trådretning. Jeg kan egentlig bare lave en stor fed streg her, så kører de igennem alle. Og så er jeg klaret at fedt. Sådan. Okay. Har du din kaffe og te og vand og snacks og sådan noget? Nej, så har vi alle lommedelene. Så er det okay. Det som jeg gerne vil. Nu har jeg også noget mønsterpapir. Lad mig lige et øjeblik. Jeg har noget mønsterpapir her, og hvis nu vi lige klipper en lille smule af. Og lægger det på gulvet, så kan jeg samle det op senere. Så er det, at vi har, jeg tegner bare lige den øverste del af nederdelen her, det er okay. Så her har vi en nederdel, et forstykke, og den går så hen til lommeåbningen. Det var den grønne streg. Lommeåbning. Yes. So far, so good. Og her, der har vi et indsnit. Og det skal så syes. Ja. Det var nederdelen. Og så har vi et, og jeg tænker, vi tegner de der lommespejl igen efterfølgende. Jeg tegner dem lige på lommeposerne. Så har vi en lille lommepose, som så skal syes på her. Den tegner lige grøn. Sådan. Sådan og sådan. Og her der starter jeg også med at lave indsnit på. Aha. Og så tegner vi lige en stor lommepose. Jeg fik ikke tegnet, hvad hedder det? Jeg tegner lige, ej, nu bliver den lige blå. Et lommespejl. Og her der har vi den store lommepose. Det var det hele herude. Sådan. Og her der kunne jeg godt tænke mig at markere, hvor åbningerne skal være. Så jeg laver lige samlemærker, hvor åbningerne skal være. Og jeg tegner indsnit på her. Og det er selvfølgelig altid en super god idé at være så præcis som muligt. Manden servicerer løbende. Fantastisk. Dejligt. Så nu har vi nederdelen. Selve nederdelen, den er som den skal være. Og så har vi de her lommeposer. Dem vil jeg faktisk gerne gøre noget ved. Fordi at vi vil gerne have, at vi ikke skal sy alle de her indsnit. Det vil jo faktisk svare til, at der er 2-3 gange sømrum lige oven i hinanden. Det kan vi ikke lide. Det bliver faktisk super nederen. Så det, som vi kommer til at gøre, det er, at jeg tager mit lineal her. Og så, nu ville det også have været smart, hvis jeg havde tegnet trådretningen ned. Jeg håber, det går, at jeg lige sådan vender mig til at være på igen. Sådan, jeg lægger den på her. Vi laver trådretning bare for en god ordens skyld. Jeg tegner lige midt ned igennem indsnittet her og ned til bunden her. Jeg gør det samme med den grønne her. Jeg tegner også lige trådretning på den for en god ordens skyld.
Ned til bunden af, lommen her. Og den her, der skal jeg også lige have lavet en lommeposemarkering, så vi kunne tegne de der lommeposer ud efterfølgende. Bare en lille smule. Okay, så jeg har simpelthen tegnet omridsende lomme. Jeg har husket indsnitten og trådretning og samlemærker. De der lommespejlsting, det er egentlig noget, jeg kunne tage herfra, men jeg vil gerne lige se, hvordan det ser ud, når jeg lukker de her indsnit. Fordi vi skal med indsnitspids som hængsel, jeg laver lige nogle cirkler der, så klipper vi op og ned i dem her og simpelthen lukker indsnitten her. Så lede, så kommer der faktisk noget mere fylde nede i bunden af lommen. Voilà. Men så kan I se, så har vi fået lukket indsnittet deroppe. Og så får vi noget mere lommepose hernede. Men ved I hvad? Det er så fint. Hvis man mener, at man synes, at lommeposen den bliver simpelthen for stor, lad os sige, at vi har et enormt indsnit, så kan man godt høvle en lille smule af her ved siden. Hvis nu jeg lige gør sådan her, og klister den her fast, aha, så har vi noget mere. Sådan der. Så det man kunne, hvis nu jeg tegnede færdig her, de vil simpelthen blive en lille smule større, men de vil simpelthen, når den her den er syet sammen, så vil de passe til her. Og de lommespejl, der er her, de skal selvfølgelig passe til de her uden indsnit heroppe. Så derfor, så vil jeg simpelthen tegne et lommespejl herpå, et lommespejl herpå, og så udkopiere dem til hver sin, kan I se? Sådan udkopiere dem her til hver sin mønsterdel, sådan at vi kan klippe det her ud i yderstof. Men hvis det er, at man synes, at de der lommer, de simpelthen bliver for store, jamen så er det simpelthen, at man simpelthen tegner dem mindre. Fordi det her nede, det er bare en pose. Det er bare størrelsen på en pose, som man har lyst til. Det her op, og det her, altså den her del, sidesøm og lommeåbning og sådan noget, det skal passe sammen med andre dele. Det skal bunden selvfølgelig også, men så er det bare de her to, der skal være ens. Men det er ligesom noget, der har noget at gøre med pasformen. Men selve lommen, den kan man i teorien gøre med, som man har lyst til. Så hvis I synes, den bliver for stor, så kan man godt gøre den mindre på den her måde. Så således vil jeg fjerne indsnit. Jeg håber, det giver mening. Kan I se min mønsterdel? Kan I se, giver det mening det her? Og så syr man den her lille lommepose på. Syr det her indsnit. Og så får den store lommepose bagved her ud. Med et lommespejl. Yes. Jeg håber, det giver mening. Og at I har det godt. Men, ja. Sådan vil jeg lave de skrå lommer med lommeposer, hvor indsnit er blevet fjernet. Har I nogle spørgsmål til det her? Gav det mening? Jeg spørger lige. Jeg håber, jeg har det godt. Ui. Hej. Det er, jeg kan godt mærke, det er et par uger siden, jeg har været på. Det er åbenbart noget, man sådan vender sig af med. Jeg har godt nok en varm te også. Men jeg tror, det bliver sådan noget, jeg tager, når den er kølet ned, så får jeg is. Det er ret varmt, er det ikke? Det er lunt. Det er dejligt lunt. Så, yes, jeg lægger lige dem her til side, tager billeder af dem senere, og, eller noget, der ligner. Så har vi den her anden lomme. Den her lomme, for eksempel. Og det er jo en lomme, som man i teorien kan lave i hvilken som helst størrelse, og man i teorien kan putte hvor som helst. Man kan putte den på, ej, lad os lige have den i nærheden, hva? Jeg tror, jeg flytter lige min te, øjeblik. Jeg har 10. Jeg roder rigtig meget. Men sådan er det nogle gange. Okay.
vi har den her, så kan vi jo have den for øje. Og derfor er det en rigtig god idé at eventuelt have tegninger eller billeder eller et eller andet i nærheden, sådan at man har noget ligesom at referere til. Fordi at nogle gange så kan det også være svært bare sådan med fri fantasi at forestille sig inden for sit indre øje, hvordan noget skal se ud og hvilken størrelse det skal have. Så det kan faktisk være rigtig smart at have det på sådan en her. Og hvis nu jeg har det her billede, så kan jeg så kigge på det her billede, kigge ned på mit ben, og det kan jeg så ikke super meget vise jer, medmindre jeg sådan vender og drejer alle mulige kameraer og sådan noget, men jeg håber, I giver mening. Altså jeg kigger på den her, kigger på mit ben, og så kan jeg sådan vurdere, jeg kan tage en lineal og ligesom tænke, okay, jamen det skal være sådan 13 cm bred hen over lommen, sådan at den er 13 cm bred. Aha, okay, det er et godt udgangspunkt. Lad os starte der. Det er det, vi gør. Og det kan vi faktisk, det her, der er det i hvert fald lige 13 cm. Så her, i teorien, så kunne man jo tegne det på sine bukser. Det ville jeg nok også gøre sådan for at finde den helt præcise placering, hvis det var bukserne, man havde det ud fra. Men nu tegner vi bare dem her, og så kan vi lige sy dem fast på noget stof, hvis I synes, det er nødvendigt. Hvis I har lyst til at se det også, fordi der er, også, altså, der er så mange måder, man kan gøre ting på. Det er helt fantastisk. Og derfor det er et endeløst og fuldstændig uudtømmeligt emne, vi altid kan lave. Og Lise spørger, ja, hvorfor laver du lommespejl på den lille lommepose? Det er bare, altså det er noget, man kan, men behøves ikke. Det er, hvis man absolut, absolut, absolut ikke vil have, at man kan se noget, der minder det mindste om for, der stikker op. Altså det kommer selvfølgelig ikke til at stikke op. Fordi selvfølgelig så gør vi alle sammen det, at vi syr støttestikninger, således at belægning eller selve lommeposen, det bliver holdt på plads derinde. Men hvis nu man titter ned i sin lomme her, titter ind fra siden, så kan man lige akkurat se kanten. Og hvis ikke man har lyst til, at det skulle være for, så kan man sætte lommespejl på. Det er ikke en nødvendighed. Så jeg håber, at det er... Det gav mening. Det er en smagssag. Det er en fuldstændig 100% smagssag, Lise. Så det behøves man ikke, hvis ikke man vil. Og du hakker lidt her hos mig. Jeg håber, at... Hakker jeg hos andre, eller klarer jeg? Har et lille fit, som fik fra en. Hun siger, at man kan vende trådretningen på skrå, hvis lommen begynder at strutte. Og det har jeg gjort ved et par jerseybukser, og det gjorde en stor forskel. Hvordan på skrå? Altså selve lommeposerne? Det lyder spændende. Du må endelig gerne forklare mere. Hvis nu, at jeg... Det her, det er jo en relativt simpel, det er jo egentlig bare en firkant, hvor vi lægger en lille boxpleat, hvad hedder det? Et lille lag ind og laver et låg til. Hvad er det, man kalder en klap til? Og I får bare hurtigt mine tanker bag, fordi man kan jo i virkeligheden lave dem lige præcis, som man har lyst til. Så det jeg gør, det er, at jeg kiggede på mit bæl og tænkte, at det må gerne være 13 cm i bredden. Og så er det, jeg kigger på den her, den er højere end den er bred, sådan, hvis man ser bort fra lægget, så jeg tænker, at den kan godt være sådan en 15 cm i højden her. Så ved I hvad? Det er det, jeg gør. Det er ren, hvad hedder det, improvisering det her, fordi at det er noget, jeg gør ud fra den her tegning. Og så kan man jo lige dobbelttjekke, at det er 13 cm her. Og så måler jeg 15 cm op. Sådan. Således. Så har jeg faktisk selve lommen. Det var meget smart. Og vi vil gerne have, at der er en læg i midten. Så det jeg simpelthen vil gøre, det er at finde midten. Og det er 6,5. Så jeg starter lige med at lave en streg, der går ned i midten her. Og det man kunne gøre, man kan gøre flere ting, det er at... Man kunne også gøre, at det var sådan en
man havde noget andet stof til at sidde ind. Der er så mange måder. Der er så mange måder, man kan gøre det på. Jeg bliver sådan helt overvældet næsten hver gang. Det har jeg nok lagt mærke til, hvad jeg skal undervise, fordi så kommer der nye idéer osv. osv. Nå, yes, vi har i hvert fald den streg, hvor vi gerne vil have lægget. Og så vil vi gerne have en klap, og den går lige sådan, hvis nu jeg gør sådan her, den går ned, så den dækker i hvert fald ned til 13, nok også ned til 12 cm. Den går i hvert fald der, hvor spidsen er, der synes jeg, hvis jeg kigger på min tegning, fordi jeg synes, det virker meget harmonisk, det her. Så synes jeg, at den faktisk nu, hvis jeg lægger min hånd herover, så synes jeg, at den bliver mindre høj, end den er bred. Så det er nok, hvis den er 13 her, så hvis vi leger, den må gerne gå ned og ramme 12 cm. Det er den her højde. Og så er det, at jeg i teorien selv kan vælge, hvordan den skal... Det går fint med hakkeriet, men det gør, at min kommentar kommer lidt senere hos dig. Yes, okay. Det kan jeg se. Altså nu står der 1 minut siden. Nå, det er da okay. Så længe I kan høre og se, hvad det er, så at der er hul igennem. Så er det godt. Yes. Okay. Og jeg kigger simpelthen, generelt så kigger jeg hele tiden på min tegning. Vi kan godt lave, at den her den kommer ned midt imellem de her to. Hvis man har lyst til at måle det, så kan man gøre det. Jeg kan godt lide at gøre ting på gefyle. Og hvis vi måler, lad os sige, 1,5 cm op, det vil sige, det er faktisk 3 cm ned her, så hvis vi siger 1,5 cm op her, og lige laver nogle hjælpestreger, der går ud her. Jeg er i gang med at konstruere lommeklappen her, og der tænker jeg, at den må faktisk gå 0,5 cm længere ud, end, det må den gerne, end selve lommen. Det er noget sjovt noget med kommentarerne. Okay. Kommentarerne opfører sig altså også mærkeligt hos mig her. Det er noget mærkeligt noget. Men det går nok, håber jeg. Ah. Yes. Jeg prøver bare at følge med, så godt jeg kan. Den lille lommepose vendte jeg på skrå. Et tip fra YouTube, stof og syg. Hende fandt jeg før, fandt syg nu, men hun viser præcis hvordan. Fedt! Okay, stof og syg. Ja, stof og syg. Hvor kan jeg skrive det hen? Stof og syg. Nu har jeg skrevet det, så husker jeg det bedre. Om jeg så kommer til at smide det der ud, eller ej. Jeg håber, jeg vil gerne finde mere syghalløj. Det er altid godt at se, hvad andre laver også. Så laver jeg simpelthen min nedre kant her. Og jeg tegner bare på selve lommen. Simpelthen for at se, hvordan det egentlig kommer til at se ud. Så det er en rigtig god måde at gøre det på. For at se, om vi kan få nogenlunde det her look. Ikke sandt? Og så vil jeg gerne have, at den er, hvad, 1 cm over. Jeg tror faktisk gerne, jeg vil have, den er 1,5 cm over. Lad os lege, vi laver det her i noget, der minder om denim. Så er det en lille smule kraftigt, og så bliver det også en lille smule stift. Nu kommer jeg, så hvis vi syr det her, så bliver det så i, hvad hedder det, ladestof. Det er det, jeg har. Sådan. Og sådan der. Så har vi faktisk en lomme. Klap. Jeg høres fint. Fantastisk. Okay. Så har vi faktisk en lommeklap, og det her, det synes jeg ser udmærket ud. Hvad siger I? Minder det ikke meget om det der, sådan alt taget i betragtning? Fordi så er det, at vi kan begynde at lave ting og sære ved, sådan at vi for eksempel får den her læg. Og så kunne jeg også lige vise en lille, lidt ligesom med kraver, så kunne jeg også lige vise en lille sjov, finurlig detalje, som man kunne gøre. Ved simpelthen at lave den ene klap en lille smule større end den anden. Og vi kan faktisk også gøre det. Lad os da gøre det. Hvis, nu skal jeg lige tænke mig rigtig godt om. Ja. Vi måler cirka 0,5 cm ud her. Jeg tegner lige med en anden farve. Nu er jeg i gang med at lave overklappen. Og så laver vi det simpelthen i to forskellige stykker stof. Og den her, den skal lidt sådan, og 0,5 cm ud her, sådan, og 0,5 cm ud her. Jeg forsøger bare sådan at gå ud fra hjørnet, så der cirka, det bliver ikke helt 0,5 cm hele vejen, men lidt mindre end 0,5 cm.
Og så jævne det ind mod toppen herop. Sådan der. Okay, jeg har lavet en lidt større klap af den simple årsag, at vi gerne vil have, at den, at underklappen ikke kommer til at titte frem fra, hvad hedder det, fra klappen. Yes. Og hvis vi leger, at nu leger vi med to forskellige farver, så skal vi ikke også sige, at vi gerne vil have en anden farve, der er indeni. Enten det, eller så er det bare, at vi laver en længere lomme, og så simpelthen bare presser. Men jeg tænker, at det faktisk kunne være sjovt, hvis vi laver, hvis vi laver et læg, hvor stort skal det være? Det skal ikke være så forfærdeligt stort. På 3 cm i alt. Det vil sige 1,5 cm på hver side af den her. Altså man kan virkelig lave påsatte lommer. Der er vitterligt ingen grænser for, hvad man kan lave af påsatte lommer. Det er jo helt absurd. Det er helt absurd. Det er slet slet ikke til at håndtere. Nå. Så har vi faktisk, så kan man sige, at hele den der hen til den mest venstre grønne sag her, det er faktisk en lommedel. Og så har vi et samlemærke, der hedder midt for lommedelen her, ikke? Og det er så der, den skal foldes, så kan man eventuelt lave den streg. Og så har vi de to grønne. Mellem de to grønne, der er en mønsterdel. Så der skal være 2 af den her og en enkelt af den her. Og så en nedre klap her og en øvre klap, som så er den store. Det er så de mønsterdele, vi skal tegne ud, og jeg har heldigvis noget mere mønsterpapir på gulvet. Og så tænker jeg, at vi kunne lege lidt med farve. Hvad siger I til det? Har I lyst til det? Er det lige hurtigt? Hurtigt bikser det sammen, så I kan se, hvad det er, jeg mener med det hele. Hvidt. Jeg tegner lige en lommepose. Den ene side, den store side. Og kunne eventuelt, jeg kommer ikke til at bruge den her streg, men her er en, og den skal så være gange 2. Og så har jeg den her lille sag, som så kunne være i kontraststof. For at lave en sjov, forestil jer sådan en sort lomme med sådan neongrøn lille stribe i midten, eller omvendt. Altså, man kan jo lave hvad som helst. Og det er det, der gør det så fantastisk. Jeg siger det hver gang. Det, der gør det så fantastisk ved at kunne konstruere selv. Jeg elsker det. Og jeg gør det alt for lidt. Nå! Men det er dejligt. Jeg elsker at være sammen med jer, fordi så får jeg også virkelig kreeret en smule. Jeg har siddet enormt meget ved computer i forhold til. Det gør jeg næsten altid, gør jeg. Men jeg vil så gerne sy noget mere. Og det gør jeg sammen med jer. Så det her, det gør mig glad. Og jeg håber, I synes, det er hyggeligt. Her er den lille. Og her, der kan man så smart skrive lille. Lad os lige lave en trådretning. Jeg følger bare lige de her linjer, der er omme bagved. Lille klap. Og så tegner vi lige en stor klap. Man kan også, det jeg nogle gange gør, når man sådan er lidt doven, så kan man også bare, man klipper en lille lomme, hvad hedder, en lille klap ud, eller krave, eller hvad det nu er. Fordi den her med en ekstra 0,5 cm ved en krave, altså det bruges også ved kraver. Så hvis man starter med at klippe den her underklap, så kan man så lægge den om på noget nyt stof, hvor overklappen skal være. Og så simpelthen bare klippe større sømrum. Det kan man også, i stedet for at lave 2 mønsterdele her. Men nu gør jeg det bare lige således. Sådan. Og så skal vi huske, at den ene skal være spejlvendt. Og jeg laver lige en trådretning. Stor. Sådan. Så har vi faktisk de mønsterdele, der skal bruges. Og leg bare løs. Jeg gør det. Dejligt. Så, og jeg smider lige det her på gulvet igen.
Og jeg lægger det her herover, så jeg har så meget plads som muligt lige foran mig. Og klipper mønstret lidt ud så hurtigt som muligt. Næsten færdig. Det er så super hyggeligt. Åh, hvor dejligt at høre. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes også, det er hyggeligt. Jeg kan virkelig godt lide at hænge ud med jer. Så jeg håber, at I også kan lide at hænge ud med mig. Jeg ved, altså der er så mange ting, man kan sidde og lave. Og jeg tror, altså det er jo lidt ligesom at hænge ud med nogle veninder og sidde og være kreativ sammen. Ikke? Bortset fra, at jeg sidder sådan lidt for mig selv. Men jeg føler, at det er lidt sådan, så det er meget hyggeligt. Selvom der er enormt mange, altså mange af de her ting, som jeg egentlig også viser her, det kunne jo være altså tre billeder og nogle ord på en blog, på et blogindlæg, så er jeg faktisk sagt det samme, og det vil jeg frygtelig også gerne gøre, når det er. Når hjemmesiden, den er sådan helt, jeg skal lige have lavet alle de her ting, så, sådan at det er endnu mere overskueligt. Men det kunne være. Men jeg synes bare, det er så hyggeligt, når vi hænger ud sammen. Det er bare det. Jeg synes, det er mega hyggeligt. Det er dejligt. Men jeg vil også gerne gøre det så nemt og overskueligt som muligt, når man bare lige skal finde noget. Sådan at, fordi at det er jo også, hvis man skal se optagelsen af det her, hvis nu man lige præcis vil gerne lære at lave den næste lomme eller et eller andet, så vil det jo faktisk være sådan lidt, så skal jeg kigge hele den her video igennem. Der er så en anden ting med nogle minuttal. Men det kunne også være smart at bare kunne finde et blogindlæg, og så bare gøre det sådan. Men jeg kan smadre godt lide det. Så ved I det. Yes! Jeg klipper to af den her lomme pose ting. Det her, det er fra min goth-periode, kan jeg se. Det er en lille kiste. Der er faktisk også et kors her midt i det hele. Men den er fuldstændig blevet slidt af nålene. Den var lavet i filt, tror jeg. Jeg var rigtig stolt af den i sin tid. Ja, den er. Jeg tror, at den er i hvert fald 10 år gammel eller sådan noget. Sådan. Det var den falske saks. Bare man ikke gør det omvendt. Man kommer til at klippe i papir. Og nu klipper jeg altså sådan lige på øjemål. Så tilgiv mig. For at gøre det så hurtigt som muligt. Eller så kunne man også tage sig tid til at tegne en centimeter sømrum. Sådan. Det var en. Jeg vil gerne have klippet små hak ved samlemærker. Dit. Så jeg klipper lige små hak her, hvor den skal foldes. Man kunne eventuelt have skrevet fold. Fold. Og midt for, eller noget lignende. Og så har vi en lille ting. Nu skal jeg tænke mig godt om, fordi det skal være under. Altså hvis nu man laver to lommer, som skal være spejlvendte, så er det jo lidt underordnet, så man bare klippe dobbelt. Men jeg skal lige tænke mig om i forhold til, hvordan den skal vende. På det her lærred, der er lidt ligegyldigt, men på det andet stof, som er lidt mønstret, der har det en forskel. Der betyder det noget. Så hvis den skal være sådan her, det vil sige under lommen, den skal faktisk vende sådan her. Aha. Okay. jeg finder lige ud af det, når jeg kommer hen til det mønstrede stof. For søren, min hjerne er også. Nogle gange. Kender I det? Jeg har også sådan, for eksempel med dobbeltnegativer, og sådan noget med at vende ting rigtigt, når der kun er én af dem. Sådan med hensyn til de her sådan ret og vrang og højre og venstre ting, der har jeg faktisk en lille smule udfordret for, at det ikke skal være løgn. Så nogle gange så skal jeg lige bruge ekstra tid på at spekulere over, hvordan det hele skal vende.
Så, og så klipper jeg lige den ud. Og også med 1 cm sømrum. Nu tænker jeg mig lige rigtig godt om. Hvis nu, at du laver det her i denim. Kan I se? Hvis nu du laver det her i denim, eller et eller andet kraftigt stof, så vil jeg nok give 1,5 eller 1,2-3 cm heroppe, fordi at den vil vi gerne have foldet ind heroppe ved toppen af den her klap. Det skal simpelthen foldes ind, og det er alligevel 4 lag stof, så det bliver, jo, det bliver bare 4 lag stof, 8 lag ude i siden ved sømrummene. Men det kan godt blive ret kraftigt stof. Så det kan være en god idé at lige give en lille smule ekstra. I det her tilfælde, der klipper jeg bare lige en enkelt centimeter, og igen, jeg gør det på øjemål. Det var den lille... okay. Så det bliver oversiden, der bliver mønstret. Hey! Når det går lidt for hurtigt, og når jeg snakker for meget, så sker der ting og sager. Nå, anyhow. Det her, det var den lille lommepose. Jeg vil gerne have, at det var foret, der var. Ej, det bliver vi simpelthen nødt til at lave om. Så jeg laver lige den store lommepose. Nej, ikke lommepose. Den store klap i det her også. Bare gør det modsat af den store. Yes! Det er bare, hvis man skal være meget opmærksom på, at den absolut skal være mod højre, den her klap, så skal man også være ret opmærksom sådan i virkeligheden. Ikke? Så vi laver lige den store her. Okay, så den lille, ja, 2 sekunder. Den store vender, den skal vende den her vej. Fordi den, kan I se det? Jeg prøver at gøre sådan her, og så tænker jeg, okay, så det her, det er bunden, det er undersiden, det er ikke undersiden, det er oversiden. Det er oversiden, så den ser sådan her ud. Jamen, så har jeg ret, så er det sådan her. Altså, I kan godt se, at mine tanker de kører på højtryk, når jeg sidder og skal finde ud af siden her. Yes, så det her, det er faktisk super perfekt og rigtig, rigtig rigtigt. Håber jeg. Jeg kan godt stadig være i tvivl, når det er. sådan, okay, vi satser. Jeg håber, det er rigtigt. Det kan godt være, hvis I sidder og tænker, ej, det er slet ikke rigtigt. Så I må gerne sige til. Men jeg tænker, at det er rigtigt nu. Med hensyn til siden. Og den her, den er jo sådan en lille smule større end den anden her. Lidt mere trapezformet, selvom det overhovedet ikke er trapezformet. Sådan. Og hvis nu, at I ikke har lyst til at gøre ligesom mig og spille sådan et stykke stof her, så kunne man eventuelt, da man sad og kontrollerede den her, og skrive lille, det skal være i mønstret stof, og stor skal være i ikke mønstret stof. Det kan man jo godt. Men nu skal vi have lavet det i mønstret stof, og jeg har noget mønstret stof lige her. Voila. Og jeg har noget andet der. Yes. Jeg har til den sidste lomme, der har jeg klippet mønsterdel ud, så der skal I ikke bekymre jer om, at vi skal til at klippe og klistre igen. Der er det bare syg. Nå. Yes, og det var den lille lomme, vi skal have på nu. Ja, så er det egentlig ikke bare, at vi lige vi klipper bare efter den her. Det er jo lige før, at vi bare kan klippe efter den her. Det gør vi. Bare lige sætte den fast. Den sidder lidt mere bedre fast end... Jeg gør lige sådan her. Det er som om, at kameraet ikke sådan peger helt ned til enden af bordet. Jeg håber bare, jeg kan også lige 2 sekunder. Hvordan er det? Sandt. Sådan. Så får jeg den også i hovedet noget mere. Hehe. Jeg synes, det er dejligt, at I hænger ud med mig. Jeg håber virkelig, I får noget ud af det. Fordi om ikke andet, altså det, som jeg håber, jeg kan give jer, det er selvfølgelig den visdom, jeg har. Den dybe, dybe visdom fra visdommens brønd, som hedder Barnones Hoved. Ej,
Men ellers så er det også meget bare, altså et eller andet sted hyggen med det her. Og så alle de fejl og alle de tanker, som der går igennem mit hoved, når det er. Nu fjerner jeg lige den her, så jeg ikke forvirrer mig selv mega meget. Sådan, væk med dig. Og så ser den her sådan her ud. Yes. Så har vi. Perfekt. Fedt, mand. Ja. Så mangler vi lige en farve. Sådan en her. Og jeg tror faktisk, jeg har. Har jeg ikke et stykke? En rest. Det har jeg da lige præcis her. Som kan den være der? Nej, okay. Okay, vi tager bare et stykke af den her. Det er også okay. Det er købt til prøver, så det går. Sådan. Det er simpelthen en centimeter sømrum hele vejen. Sweet. Sådan. Skal vi lige have en i midten også? Sådan. Og en centimeter sømrum. Og jeg har let efter noget i dag. Jeg var inde i byen, fordi jeg skulle ind til mit systudio og lige hente noget, som jeg troede, eller som jeg mente var dernede. Og det er sådan en tekstil. Jeg tror, jeg har vist den til jer før. Det er sådan en tekstillim, men sådan limstift-agtig, super smart, som jeg tænkte, jeg vil bruge til næste lomme. Super, super fed. Det er den her faktisk. Glemmer du ikke sømrum? Jeg ved ikke, hvorfor kommentarerne de er, som de er. Jeg beklager, hvis jeg ikke ser alle kommentarer. Glemmer jeg sømrum? Jeg har sømrum her. Der er sømrum, og der er sømrum, og der er sømrum på alle sammen. Så det skulle gerne være, der er 1 cm sømrum på det hele. Så. Nå, bruger stoffet som mønster. Yes! Det var det, jeg gjorde. Jeg brugte stoffet som mønsterdel. Den der fejl, fordi jeg klippede det i forkerte farve, så det var bare derfor. Ja, så vil jeg starte med at sy den her sammen for sig. Vi skal da lige have vi klippet ja, i begge dele. Vi kunne eventuelt finde midt for her, så er vi helt sikre. Jeg klipper lige små hak ved. Nu brugte jeg papirsaksen. Jeg er sådan lidt distræt i dag. Det var da noget værre noget. Nå, så. Sådan er det. Så er det. Nu. Okay. Jeg kommer lige. Så kan I se, hvad jeg laver. Jeg kommer lige. Hej så. Den er lige i hovedet for mig. Men jeg tænker, at jeg lige kunne rykke lidt. Hvordan er det? Sådan der. Og sådan der. Og så skulle den gerne pege nogenlunde hen mod symmetrien. Det var bare så, I ikke blev mega svimle af og se, der var mit hoved. Tada! Sådan. Det ser meget fint ud, ikke? Så har I. Så kan I se min symaskine, og jeg prøver at fylde sig lidt til mod. Her er alt mit dejlige rød. Og så vil jeg sy den her. Det er altså sjovt og dejligt at være kreativ. Jeg synes, det er fantastisk skønt. Jeg forsøgte at lave en pose. Jeg forsøgte at være kreativ her for nylig. Men jeg har også, altså. Det skal ikke være løgn, når jeg siger, at det har været lidt hårdt de sidste par dage. Men sådan er det. Så nogle gange, så kan kreativiteten godt lidt komme i anden række. Og så bruger jeg rigtig meget tid på den hjemmeside. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg er så glad. Det er sådan, hver gang jeg har fået lavet en side på min hjemmeside, så er det bare sådan, woo! Jeg sådan danser rundt i mit hjem. Bare sådan, hurra! Fordi at vi nærmer os den der leksikonstatus, som jeg engang håber på, at vi kunne få. Jeg syr med 1 cm sømmer. Kunne eventuelt sætte nål i. Det vælger jeg bare lige ikke at gøre, for nemheden og hurtighedens skyld. Det er ikke altid en god idé. Ikke altid en god ting, hedder det. Men, nu er jeg fræk. Og det var der. Så den her, den kommer til at blive syet midt i det hele. Ja, er I med så langt? Stille og roligt. Håber jeg. Sådan. Og hæfter en gang.
Sådan. Og hvad skal jeg gøre i de her snore? Vi roder på bordet. Sådan er det. Voila! Så har vi den her farvede midte. Det kan I ikke se. Jeg er vant til, at vi er nede på bordet. Så har vi den her farvede midte. Og så er det, jeg går hen til mit strygejern og lige får strøget op her. Og jeg skal lige have den til. Sat til. Det er sådan en af de mere gammeldags strygejern. Eller sådan helt almindelig, hvad skal man sige. Se den her. Så jeg folder simpelthen ved her, hvor de her samlemærker er, dem jeg har klippet. Der folder jeg. Det skulle gerne passe med midt for på den her. Og så folder jeg ind her. Og heroppe. Voil, I kan slet ikke se, hvad jeg laver. Nå, jeg har samlet ved samlemærkerne heroppe. Der hvor jeg har lavet de der små hak, der har jeg foldet de her de hvide stykker papir. Og så skulle det gerne passe med, at de bliver foldet midt for her. Og så ligger den farvede sag herom. Jeg presser lige en gang. Jeg mener, at den er klar. Allerede. Det er jo dejligt. Og jeg skal lige lidt damp til. Voila! Sådan. Kan I se det? Og så når man fylder sin lomme, så kommer der lige sådan en sag frem. Det her, det kunne man også gøre ved ærmer. Kan I se det? Man kunne også gøre det alle mulige andre steder. Men ved ærmer, det kunne også være fint. Eller alle mulige steder. Det er en hyggelig måde at gøre det på. Alrighty. Jeg kunne godt tænke mig, at de bliver sådan holdt fast, uanset hvad jeg laver her. Så jeg syrer det lige fast hernede i sømrummet med cirka en halv centimeter, sådan at jeg lige hæfter hernede. Lidt. Jeg sørger for, at tråden er, hvor den skal være. Bare lige hæfter en gang. Således at det bliver holdt på plads. Så, sådan der. Fordi så gør det ikke sådan der. Vi gør det op i toppen også. Og her der kan det faktisk også være en god idé, sådan at zigzagge eller overlokke kanterne. Det vil ikke være en dårlig idé. Jeg undlader lige at gøre det, for at spare tid. Men I kan godt se, altså hvis det er sådan noget bommelshaløje, så det flosser en smule. Så derfor så kan det være en god idé at gøre. Så er det simpelthen, at jeg vil folde den her om med en enkelt centimeter sømrum op i toppen. Det her, det leger vi af toppen. Og man kan også tage en lineal og måle efter, og sørge for, at den er målt en halv centimeter. Så går jeg hen og presser. Jeg ved ikke, om I vil se med, når jeg presser. Det er bare lige at folde og så presse. Og så kan I godt se, at hvis jeg gerne vil bare have syet det her på plads, at det ville være smart, hvis den var overlocket eller zigzagget, sådan at den rent faktisk var pæn, så er det, at jeg gerne vil have, fordi at det er toppen af lommen, så stikker jeg lige ned med en trykfodsbredde her, og jeg sætter min stinglængde til 3,5 eller 4, fordi det er en synlig søm. Og så kunne man også være sådan ekstra påpasselig. Jeg forsøger at være en lille smule påpasselig. Således at vi har sådan en top her. Og så er det, at jeg vil folde en enkelt centimeter. I kan stadig ikke se, hvad jeg laver. En enkelt centimeter hele vejen rundt. Her i siderne. Ned i bunden. Og den sidste side her. Og så heroppe ved siderne, der vil jeg simpelthen folde hjørnerne ind. Så godt som jeg kan, på bedste vis, således at der ikke stikker noget råt op her. Det gør jeg lige. Sådan. Jeg gør det så hurtigt jeg kan. Det er varmt. Pas på fingrene.
Hvordan laver I hjørner? Fordi at her, nu har jeg bare, fordi det bare skulle gå stærkt, kan I se, så har jeg bare foldet den ene, og så den anden over den anden. Men så er der faktisk en chance for, at det her, det godt kan komme til at, ligesom at folde ud over her, sådan at man fra forsiden af kan se sådan noget rå halløj. Det synes jeg ikke er så super fedt. Jeg kan personligt godt lide, nu det er bare sådan en sidebemærkning, jeg kan godt lide at lave sådan nogle hjørner, der eventuelt er foldet ind, således at der overhovedet ikke kommer nogen rå kanter til syne fra forsiden af. Og så selvfølgelig bare gjort super pænt. Det her, det er ikke super pænt. Det er sådan lidt ujævnt og upræcist. Men jeg håber, I kan se, hvad jeg mener. Jeg kan lige presse den her, sådan at det er foldet nogenlunde sådan. Fordi på den måde, på den her måde, der vil der absolut ikke komme nogen rå kanter frem fra forsiden, fordi de begge er pakket ind. Hvor den her side, hvis vi anstrenger os, så kan man godt se, at der kunne godt potentielt komme en rå kant frem dernede i bunden. Det ser vi bare lige bort fra. Nu har vi en lompose klar til at blive syet fast på et stykke stof. Lad os lige lave det her. Lave den her klap. Således at jeg lige tager... Haha. Yes. Den store lompose og den lille lompose oven på hinanden. Jeg vil gerne have syet dem sammen rundt her i kanten her. Så jeg nåler fast. Og det kan også være en god idé eventuelt at proppe fliseline på under underkraven her. Nu har jeg ikke lige gjort det. Jeg håber, I kan tilgive mig for, at jeg ikke gør alle de ting. Og det er jo så også, altså det er jo lidt en ulempe ved de her live ting. For at spare tid, så bliver det aldrig sådan helt korrekt, hvis man kan sige det sådan. Men jeg håber, I får det med alligevel. Om ikke andet, så ser I noget, sådan noget resultat. Sådan og sådan. Jeg starter med at sætte nåle her i alle de her hjørner. Så kan I se, at der er noget mere stof ved den lyse her. Så er det simpelthen, at jeg bare holder til. At jeg sådan bøjer det lidt, sådan at jeg nærmest kan lægge den her så flat som muligt. Eventuelt lige sætter en nål, hvis jeg føler, at jeg har brug for det. Med de her små afstande, der gør jeg det bare på symaskinen. Jeg vil måske gerne have en nål her. Her, i hvert fald på den lange. Right. Sådan. Lige sætter en. Så er der lidt ekstra på hver side. Så er det jeg fra den lille klaps side, fordi det er den mindste. Så kan jeg nemlig... hvordan kan jeg vise det bedst? Hvis jeg sætter nålen i her, skal til at sy her, ikke? Så når jeg sætter nålen ned, så er det, at jeg kan folde det her op, således at overklappen, den, som ligesom er længere, altså den kan jeg sørge for, at den ligesom, den kan vi runde ind mod nålen, når det er. Jeg elsker kuverthjørner også, hvis slisser. Aha! Ja! Fedt, mand. Dejligt. Jeg ved ikke, det er længe siden. Altså den her, ikke? Hyt. Men det er godt nok. Jeg håber at I er med. Så syr jeg med 1 cm sømrum, og så er det, jeg kan prøve at se, om I kan se, hvad det er, jeg mener, og jeg prøver ikke at være i vejen. Jeg hæfter den gang her. Så er det, at jeg ligesom kan runde ved at... jeg runder ligesom ved at folde den her op, og så... fører jeg stoffet ind på den her måde, ligesom man sådan ruller det ind på en eller anden måde. Jeg håber virkelig, det giver mening. Her ved hjørnet, der laver vi lige sådan en lille fix hjørnesag, og så syr vi videre her. Og hvis nu man tager sig god tid, og man ikke føler, at man sådan fylder det hele her, så kan man godt gøre det super fint. Ja, der gør vi bare således. Vi kan godt lige tage et sting mere. Og så kan I se, at jeg forsøger at holde den oppe her, og så jævner jeg den ned mod skulderbladet. Det føles som om, den driller lidt. Nej, den er fin nok. Og stinglængden, den måtte gerne være på 2,5. Det var den så ikke. Den var stadigvæk på 3, for vi laver lige et lille hjørne og syr op.
det som om, jeg lige skal omtråde. Den føles lidt træ. Men så kan I se, det rynker en lille smule heromme, fordi det er holdt til. Altså det er ikke fordi, at det heromme, det er blevet strukket. Det sidder jo egentlig bare, som det skal. Eller det er sådan flat og fint. Men det her for store stykke stof, det er holdt til, uden at det sådan rynk, hvad hedder det? Det er ikke sådan en decideret rynk, det er bare sådan, det krøller bare en lille smule. Så er det, at... Okay, kan I tilgive mig, hvis jeg lige... jeg omtråder lige, fordi den føltes meget, meget træ. Selvom den til siden, den er syet fint nok. Det var bare som om, at den ikke lige helt var, som den skulle være. Så jeg gør lige sådan her, for en god ordens skyld. Og jeg snakker ikke så højt, når jeg sådan snakker lidt til mig selv. I må endelig sige til, hvis der er noget. Sådan, nu skulle den gerne være i orden. Alrighty, tilbage til den her. Det er så fint med de nemme løsninger, når det er live. Vi får idéerne med. Fedt, okay, fantastisk. Det er godt at høre. Vi har, det var underkraven. Nu skal jeg lige tænke mig om, og det er underkraven. Overkraven, yes. Det er underkraven, det ser vi lidt ligesom belægningen, ikke? Så det er belægningen her. Og det er så den, der i teorien også har, hvad hedder det, fliseline på. Vi klipper lige hjørner. De skal egentlig klippes helt ned. Og jeg plejer at klippe dem sådan her. Lidt ind og lidt ud. Det er sådan lidt hippesat. 1-2 mm fra selve hjørnet. Og så er det, jeg gør det lige ved alle sammen her. Ui, her der klipper jeg bare lige over. Og her der gør jeg lige sådan der. Og så er det, at jeg klipper belægningen sømrum halvt ned. Og kun belægningen. Og det er fordi, at når det her sømrum det kommer til at være indvendigt, så ligger der ikke to kanter lige oven i hinanden og laver en meget, meget kraftig kant, som vil kunne ses fra retsiden. Ikke? Som vil kunne ses som en, altså som en decideret bule her ved sømrummet her. Så når du har de her to, og grunden til, at jeg vælger at klippe belægningen ned, det er så den der er tydeligst, det vil sige den, der er tættest på øjet, den, der er længst væk fra huden. Hvordan kan man sige det bedst? Den, som man kommer til at se, hvis nu at jeg vender... Hvis nu, lad os lige vende rangen ud, retsiden ud her. Det her, det er overkraven, og det er overkravens sømrum, der er bredest. Det er det, der ligger øverst her. Kan I se det? Det er det, vi kan se. Så er der simpelthen kun det til ligesom at blødgøre resten af indsnit. Resten af sømrummet. Min hjerne. Nå, fordi at det gør simpelthen bare, at det ikke bliver så tydeligt, at der er sømrum herinde i. Det er sådan set det, jeg prøver at sige. Okay. Hvis man har sådan en, jeg var lige ved at sige en støvleknægt, eller en kravekant, kantpresser, så kan man gå ind og lige presse dem her adskilt hver for sig. Altså simpelthen split de her sømme en smule. Så gør det nemt at vende den her om og presse. Men det, som vi egentlig skal, det er, at jeg går hen og presser den her på bedste vis, og det, som jeg gerne vil, det er egentlig, at den her råkant, de må gerne ligge lige over hinanden her. Så det er mit primære fokus, at de her to kanter, de skal være over hinanden. Så kan I se, hvad der kommer til at ske hernede. Ja, 2 sekunder. Giv mig lige 2 sekunder. Og jeg tager lige og lige så forsigtigt presser hjørner ud. Det man kan gøre, jeg bruger ofte en saks. Hvis man ikke lige føler det er nok, så kan man også tage en lille nål og lige så forsigtigt hive i de her, kan I se? Hive i de her hjørner her. Forsigtigt! Jeg har prøvet, hvor man kommer til at... Ups, det var lige før. Der kom lige en tråd ud. Forsigtigt! Meget forsigtigt. Sådan at de bliver knivskarpe. Men jeg har nemlig prøvet, hvor jeg kom til at rive sådan, altså hele vrangsiden ud nærmest. Ud i hjørnet her. Og det er lidt svært at redde. Det kan man nok godt, men
Lidt svært. Så lige så forsigtig, hvis I gerne vil gøre det med en nål. Og jeg presser og presser og presser, indtil jeg er godt tilfreds. Og voila, så har vi en klap. Og så kan I se, hvad der er sket. Nu kan I se overklappens sømrum, eller overklappen, den titter faktisk frem her på underklappen. Men det gør simpelthen, at underklappen, den overhovedet ikke titter frem her, når man bare kigger på den sådan her. Kan I se det? Derfor kan man gøre det sådan, at man laver overklappen lidt større end underklappen. Det synes jeg nemlig er rigtig fint. Jeg gør det også ved kraver. Det kan være en god ting. Og lad os da lige tage et stykke stof her og forsyde vores lomme på. Den skal det have lov til at... Nej, eller vi syr det på den her. To sekunder. Jeg klipper lige et firkantet stykke stof her. Great. Semifirkantet stykke stof. Sådan. Og jeg kommer lige over på skærmen igen. Hej, det er godt derude. Hej, hej. Og sådan. Og sådan der. Så skulle vi gerne kunne se ned på bordet igen. Ja! For sådan der. Det lykkedes. Og jeg prøver at holde så meget rod væk fra det her som muligt. Så meget som muligt. Lidt. Sådan. Alrighty. Sådan. Og her har vi så en lomme. Den her, det her stof, det lader faktisk til at vende den her vej. Jeg tror, det er så lidt, det er en lille smule underordnet. Nå, her der vil vi gerne have sådan en lomme her. Og jeg har jo presset de her ind. Lidt. Og der er så noget, vi overhovedet ikke har taget i betragtning, det er faktisk, hvor meget, hvor mange søm vi vil gerne have. Giver det mening, at jeg siger, jeg skal lige prøve at formulere det rigtigt. Fordi at det, som jeg tænkte i min hjerne, og som jeg egentlig også har tegnet her på tegning, jeg ved ikke, om I kan se det. Her på tegning, der har jeg bare en enkelt søm hele vejen rundt. En enkelt søm hele vejen rundt her. På selve klappen, der har jeg egentlig tegnet, hvor der også er sådan en, altså lidt ligesom på cowboy og søm, cowboybukser, hvor der er en ekstra søm. Men lad os bare tage den enkelte søm her. Fordi så nåler jeg simpelthen den her fast. Og starter med den her lomme. Lyt. Jeg starter med at nåle de her hjørner på. Og hvis nu, at man sidder og arbejder med et kæmpe stykke stof, lad os sige, det er en hel jakke eller nogle bukser eller et eller andet, altså bare sørg for at have godt med plads omkring jer på bordet. Jeg har ikke super meget plads lige her, så jeg flytter rundt på det her, men det kan være rart bare at have det liggende flat, sådan at det kommer til at sidde lige præcis, hvor det skal. Og hvis nu, at det skulle placeres et sted, så vil jeg sætte min mønsterdel på det sted, hvor det skal være, og så simpelthen markere med nåle. Jeg plejer at markere lommer. Hvis det er sådan nogle, så kan det markeres således, at man lige laver et hjørne. Ej, det kunne I slet ikke se, kan I? At man lige laver et hjørne med sådan en kryds af nåle her, og så har man et hjørne her. Det kunne man gøre. Det var en måde. Der er flere måder at gøre det på. Men det var en måde. En nem måde at gøre det på. Hvis man skal have det direkte fra en mønsterdel. Et papirmønster. Således. Og nu vil jeg gerne have, at den bliver sat på. Min symaskine bliver sat på. Okay, nu får I turen med. Hey, det er jo godt. Er det okay sådan her? Så kan man få det hele med, måske. Og så kommer jeg ikke så meget i vejen. Okay, sådan. Okay, en anden ting kunne være. Der er noget, jeg ikke lige har nævnt. Altså, nu har jeg tegnet en knap på min tegning her. Jeg peger på den, men I kan selvfølgelig ikke se den. Det kunne måske også være meget fint,
at finde ud af, hvor der skal være en knap, og rent faktisk lave knaphul og sy knap på her, eller i hvert fald lave knaphul her, inden man syr det her på. Jeg tænkte umiddelbart, at det var sådan, hvis det var sådan nogle lidt fjeldrevenagtige slags bukser, så ville det nok være sådan en trykknap, og så ville jeg banke nogle trykknapper i, eller klemme nogle trykknapper i. Kan vi ikke lege, at det er bare noget, vi gør sådan af lyst? Vi leger bare, at det er der. Jeg vil gerne have, at min stinglængde, den er på 3-3,5-4, helst ikke 4, fordi det er rent faktisk noget, der skal holde, så det behøver ikke at være så langt, men 2,5, det er alligevel, det er så meget en almindelig sådan søm, der skal holde, sådan at den er ikke pæn. Så jeg vælger at køre med en 3 mm stinglængde. Og lige efter en gang. Hvad sker der? Det er som om, den driller lidt. Åh, vi får se. Jeg ved, om I kan høre det. Hvordan ser det ud? Altså, den syr okay. Jeg ved ikke, hvorfor den lyder sådan. Nå. Jeg syrer med 1-2 mm afstand fra kanten. Og siger ikke så meget mens. Det er også en helt almindelig påsydlomme. Hvis man vil, altså det gør jeg faktisk ofte, i hvert fald når jeg syr bukselommer, sådan, altså på bagbukser, så kan jeg godt lide at lave en lille trekant heroppe i toppen. Nu har jeg ikke lige gjort det her, jeg håber det er okay. Men nu kan I se, at hvis nu jeg propper ting i den her lomme, så titter der lige sådan et lille lag frem i en anden farve. Det er faktisk lidt hyggeligt. Jeg er måske lidt kedelig, at det er samme farve som den her, men det er lidt sjovt. Er det ikke? En lille smule. Uhu! Og ja, en lille bitte detalje, som jeg ser nu, der er det her lille hul, fordi der er jo mellemrum hele vejen herop. Hvis det er, inden man lægger om her, hvis ikke man vil have, at der er det her lille hul, så kunne man jo sy midt for sammen et stykke ned her, sådan alt efter hvor meget man vil have, så kunne man sy midt for sammen, sådan de to mønsterdele sammen her ved midt for, så undgår man at få det her hul her. Det kunne man gøre. Og så er det, at jeg vil måle, hvad var det, 1,5 cm op her, for ligesom at markere, hvor jeg skal have sat den her fast. Jeg sætter, det I kan ikke se, hvad jeg laver. Jeg måler 1,5 cm op fra kanten af den her, sætter en nål herude i siden, og det samme i den anden side, så jeg kan se den, når jeg lægger min klap. Sådan. Og hvis nu jeg også klipper tråd af, sådan, så godt som muligt. Jeg plejer at være god til at klippe tråd af. Så er det, at jeg lægger den her på med en enkelt centimeter sømrum. Det vil sige, at det skulle gerne være cirka 0,5 cm fra kanten her. Ida siger flot. Tak skal du have. Og der er 0,5 cm ud på hver side her. Hvis man vil, så kan man tage sin lineal og måle efter og sådan nogle ting. Jeg kan godt lide at gøre ting på øjemål. Det ved jeg ikke, om jeg har lagt mærke til. Men jeg synes, den sidder meget fint lige nu. Således, at jeg har lagt den med, hvad skal man sige, retsiden, ret mod ret, overside mod retsiden af stoffet her. Og den peger opad. Så kan jeg lige sætte den fast her. Og sådan her med 3 nåle. Således, så har jeg sat den fast. Der er cirka 0,5 cm der. Der er 0,5 cm ud i hver side. Fordi vi har valgt, at der skulle være 1,5 cm op i vores konstruktion. Yes! Og så syr jeg med 1 cm sømrum. Det vil sige, de 1,5 cm oppe. Og hvis man vil, så kunne man godt lige sy sådan
8 mm op, det vil sige lidt over en trykfodsbredde i stedet for en enkelt centimeter, fordi at det er meget stof, der skal foldes, og i det, at man folder det, der går alligevel 1-2 mm til selve det her fold, så man kan godt lige tage lidt mindre end centimeter. Og jeg forsøger så vidt som muligt at fjerne nålerne. Og her, der ville det jo selvfølgelig være skønnest, hvis man havde overlocket kanten her, til den bliver næsten synlig. Men nu har jeg syet den her fast. Nu sidder klappen fast. Juhu! Men det ser sådan lidt sjovt ud. Vi vil faktisk gerne have, den peger nedad, ikke? Ikke sandt? Så er det, at vi lige kan sy en stikning. Vi vender den nedad her. Man kan eventuelt presse. Og så syr vi simpelthen en stikning op for oven, og man kan jo så vælge, om man bare vil have den enkelte stikning, eller om man vil have den, der også ligger en trykfodsbredde længere ned. Lad os bare lave den enkelte til at starte med, således vi efterligner den her kant, der er rundt om her. Så, en enkelt stikning, 1-2 mm fra, samme afstand som ved kanten af lommen her. Jeg har sådan en indikator på min trykfod. Det er bare sådan en streg. Sådan. Voilà. Så har vi vores lommeklap. Og så skulle den gerne, altså så kan I godt se, at det ville være pænt, hvis det her overlocket. Men således kunne man lave sådan en lomme, der ser sådan her ud, og den kan jo komme på tasker, den kan komme på bukser, den kan komme på skjorter, den kan komme på nederdele, den kan komme på alverden. Og det er jo bare én. Det er jo bare én. En lomme ud af mange milliarder, var jeg ved at sige. Altså jeg tror, for hver person, der er, så er der flere forskellige lommer, man kan lave. Helt sikkert. Så det her, det er jo bare én måde at gøre tingene på. Og det her, det synes jeg, jeg har lavet noget, der ligner. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lavet lige præcis den her. Jeg mener, jeg har lavet noget med almindelig læg, måske med to. Jeg kan ikke huske det. Det er længe siden, jeg har lavet sådan noget her. Men jeg tror, der er så mange måder, man kan gøre det her på. Og den her klap har jeg aldrig nogensinde lavet. Jeg har lavet sådan de klassiske, hvor de går ned i midten. Men det her var en måde at gøre det på. Og så er det, at man kunne sætte en trykknap på, eventuelt. Lige hammer sådan en fast. Og det kan faktisk være meget smart. Eventuelt at sætte den på hernede først. Jeg ved ikke, om man skulle sætte den på. Altså, jeg vil nok have proppet fliseline på selve lommen, hvor der skal knap på. Uanset hvad der skal knap på, så prop fliseline på. Det samme med lynlås og knaphuller. Så fliseline her bagved, hvor trykknappen skal være, og igen her på det her, på selve klappen også. Og så knap. Yes! Og så kan man så vælge, om der skal flere pyntestikninger eller et eller andet. Men i bund og grund, så er det bare således. Og jeg håber, at det var okay. Og Lise, det var lige den, jeg havde brug for. Yay! Hvor er det dejligt. Hvor er det dejligt at høre. Det gør mig rigtig glad. Det er dejligt, at jeg har gættet rigtigt. Fantastisk. Yay! Yay me! Nå. Ej, okay. Det var så. Er der nogle spørgsmål til det? Jeg kommer lige, så I ikke ser min næse og min mund sådan lige ved siden her. Er der nogle spørgsmål til den her? Ja, så kan man så sige, jeg har en skjorte med sådan en kæmpe lomme her, og så kan man lige se, ej prøv at se, jeg er fyldt med lommer, eller fyldt med nøgler, og jeg ved ikke hvad, så kan man lige se en fin læg, jeg har fået lavet mig. Ja, ja, ja. Det bliver totalt forkælet, Lise. Åh, hvor er det dejligt. Ej, hold op. Hvor er I dejlige. Hvor er I herlige. Jeg er virkelig glad for, at I er med. I skal endelig ikke tro andet. Jeg er så taknemmelig for jer. Det er helt vildt. Nå, det var lomme nummer 2. Og så er der den sidste lomme. Der har jeg så heldigvis gjort klar, så der skal vi ikke koncentrere. Vi skal bare sy. Hvis ikke I har spørgsmål til det her, så hvis I har spørgsmål, så endelig skriv i kommentarfeltet. Men jeg har faktisk gjort en lille smule klar. Jeg har lavet en lommepose. Tada! Der ser sådan her ud. Og det vil sige, at den er skrå. Jeg er simpelthen... Jeg har bare kigget på et stykke stof. Hvis nu vi leger, at vi har en
en jakke, eller en frakke, eller nogle bukser, eller et eller andet, hvor man gerne vil have. Jeg vil gerne have en lomme, og den skal være sådan lidt skrå. Jamen, så kan man tegne det på mønsterdelen. Så tegner man simpelthen bare en streg, hvor den skal være. Og ligesom vurdere det, fordi så ud fra den streg på din mønsterdel, på det stykke, hvor du gerne vil have din lomme, så kan du ligesom vurdere, hvordan de her lommeposer skal vende. Altså hvis den var mere lige og knap så skrå, altså, så ville trådretningen være anderledes her. Og lommen, den vil måske også blive formet anderledes, fordi jeg har formet lommen ud fra, at når jeg stikker hånden ned i, så skulle den gerne følge cirka sådan der. Jeg bruger meget mine hænder, når det er, jeg skal lave lommer. Fordi jeg kan godt lide, at der er plads til ting og sager, så derfor så er de heller ikke super små. Så jeg har simpelthen klippet, og det har jeg også gjort således, at vi har klippet en lys og en farvet mønsterdel lommeposer. Der er to lommeposer, og så er der simpelthen et stykke stof, hvor jeg på vrangsiden, okay, I kan godt lige ane, jeg har proppet fliseline på, der hvor jeg gerne vil have min lomme, således at jeg kan komme min lomme på. Og jeg tror faktisk, at jeg lige skal have jer lidt mere ned på bordet. Jeg håber, I kan se. Jeg prøver lige at hoppe ned igen. Og Mette siger, jeg kan ikke lige sende billeder, når du er live, men viser lige et smart en, som jeg fandt på min jakke. Sådan en kunne godt være dig. Dejligt at kunne i fremtiden, men aner ikke en disse om, hvordan jeg når der. Yes, bare kom med billeder i gruppen, hvis der er noget, I absolut ikke kan greje selv. Så må I gerne komme med det i gruppen, hvis I har lyst til at lære det, og så må vi se, om jeg kan finde ud af det, eller Pernille kan finde ud af det, eller et eller andet. Så endelig bare smid billeder i gruppen, hvis der er noget, I gerne vil lære. Altid, for evigt og altid. Og hvis I har, okay, det er sådan, nu tager jeg lige på sidespring, hvis I har noget, som I kan, som I tænker, åh, jeg har lige lært det her, det er super smart, jeg vil smadre gerne vise, hvordan man kan gøre det her, og jeg vil gerne dele det med andre. Endelig gør det i gruppen, det skal I være så hjertens velkommen til. Det vil være super fedt, at vi alle sammen kunne inspirere hinanden. Det vil være dejligt, så I er hjertens velkommen til også at dele jeres ting. Og sender lige et billede sådan på siden. Det er okay. Yes, vi tager det bare ikke op lige nu. Nu tager vi lige den sidste lomme, og jeg hopper ned på bordet her. Og yes, ha! Hvis nu, at jeg, giv mig lige 2 sekunder, gør sådan der, så kan man faktisk se, okay, kan man ikke? Man kan se både det her og det her, og min computer, det er lige meget. Jeg fjerner lige de her tusser, prøver at fjerne så meget rod som muligt. Og jeg har forresten også en lynlås, som passer til den her, ikke sandt? Yes. Alrighty, og det her, det er, jeg har retsiden, og det jeg gerne vil, det er faktisk, jeg vil gerne have markeret det her, og det her, jeg gerne vil tænke sammen med jer, jeg vil gerne sy den lyse side, her, den lyse side, den lyse side på retsiden her, så den kommer til at være yderst, og at den mørke, den her farvede mønsterdel, kommer til at være inderst, tættest på huden. Så jeg skal have markeret den her firkant, som kommer til at være vores hul til selve lynlåsen. Og den skulle gerne, det vil jeg gerne have markeret først og fremmest på min lommepose her. Og nu skal jeg lige tænke mig om, det her det er så... Jeg skal lige tænke mig godt om. Ja, det er vrangsiden her. Vi kigger på vrangsiden af den lyse. Vi skal have malet. Vi skal have tegnet på vrangsiden af den lyse her. Og nu vil jeg være så fræk, tror jeg, at jeg bare lige bruger en blyant til at markere her. Og jeg tror også, der er mange forskellige måder at markere sådan nogle ting på. Cirka således. Og hvis vi tager en lineal efterfølgende. Kan I se, hvad jeg laver? Er jeg for meget i vejen? Sådan. Og hernede. Sådan der. Så tager jeg lige en lineal og tegner hele rektanglet færdigt her. Fordi at så kan jeg sætte den her på min
jakke, frakke, buks, nederdel, hvad det nu end er, på mit stykke stof. Kan I se det? Nu har jeg fået lavet et rektangel, som passer til lynlåsen, som blev her. I kan se, at den passer i længden her. Jeg har lige givet et par millimeter mere i hver side, således jeg ikke kommer til på noget som helst tidspunkt at sy i det her metal. Så, yes. Her har vi retsiden af min... Hvad siger vi der? Det er retsiden af min jakke. Hvis man skal sy de her lommer hen over en stikning, lad os sige, der var en gennemgående stikning her, så bare sørg for lige at sy en ekstra gang med en tæt søm, med kort stinglængde, hen over der, hvor du skal klippe op. Fordi at vi kommer til at klippe op her, hvor den her skal sidde. Så hvis vi siger, at der er en stikning her, så lige i det her område, så lige stik en ekstra gang med symaskinen. Altså bare i sømrummet selvfølgelig, oven i den gamle stikning, så at sige. Men simpelthen sådan, at det ikke kommer til at gå op på noget som helst tidspunkt. Så det var også lige en lille detalje. Og så er det, at vi i teorien, så kunne vi også, hvis vi vidste absolut, hvor den skulle være, så har vi nok også markeret eventuelt med nåle, eller med rigtråd, eller et eller andet, hvor lommen skulle sidde. Nu har jeg markeret på selve lommeposen, hvordan lommeåbningen er. Nu følger jeg bare lige, fordi at det er bare en prøve her, så følger jeg bare lige min fliseline, der ligger her om bagved. Jeg håber, det er okay. Så det, jeg har tænkt mig at gøre, det er simpelthen lige at nåle den her fast. Jeg har klippet med 1,5 cm sømrum hele vejen rundt. I hvert fald heroppe for oven, så kan man jo så vælge, hvad man vil. Det er resten af posen. Men, vidt. Ja, hvordan gør vi lige her? Jeg tror faktisk hellere, jeg vil gøre sådan der. Ja, lad os gøre sådan her. Prop 2 nu lige. Yes! Så har jeg det godt. Okay, jeg syr en stikning hele vejen rundt i den her firkant. Og med det, jeg fik lige lagt billeder fra min mobil. Fra en telefon. Yes, alrighty. Vi kigger på det senere. Jeg syr en firkant. Den, jeg lige har tegnet. Jeg syr bare hele vejen rundt. Og i teorien, så kan den her firkant være så stor og så lille, som man har lyst til. Jeg har taget længden af lynlåsen plus lige et par millimeter, sådan en 4 millimeter, for at gøre plads til, at den skal kunne være der, uden at man kommer til at sy metallet. 2 sekunder. Og så cirka en centimeter i bredden. Faktisk ret meget en centimeter i bredden. Men I kan godt høre, at min symaskine den prutter lidt. Jeg tror, den føler sig omsorgssvigtet måske. Jeg bruger den alt for lidt. Sådan. Klipper lige trådet af. Og således. Så har vi syet den her lommepose på retsiden, og det ser jo helt tosset ud. Men det, som vi gerne vil, det er, at vi gerne vil klippe hul her. Og den måde, jeg gerne vil klippe hul, som regel altid, også når man laver paspolerede ting af sager, man laver de her trekanter nede ved hjørnerne, nede ved de korte sider, og så en lang, streg midt i det hele. Så jeg klipper der, hvor den blå streg er. Sådan. Så godt som jeg nu engang kan. Sådan. Nu kom der hul igen. En lille mis. Her har vi den anden kat, men han er ikke sådan en, der kravler op på bordet. Sådan. Og sådan. Og sådan. Således, og jeg klipper så tæt på de her hjørner som overhovedet muligt, således at jeg kan proppe den her lommepose, som nu er på retsiden, den kan jeg faktisk proppe ind
på vrangsiden. Og det, som jeg simpelthen vil gøre, og nogle spørgsmål, om jeg skal gøre noget smart, eller om jeg skal gøre noget smart ikke. Jeg propper simpelthen bare det hele op på vrangsiden. Således. Og jeg vil gerne have det presset. Mine tanker er, skal jeg ikke lige presse de her sømme fra hinanden, således at det kan blive sådan en rigtig fin presning, er mine tanker. Man kunne også lave, ja, jeg tænker højt nu, man kunne også lave sådan en støttestikning, sådan at den her absolut ikke kommer frem. Men jeg tænker, at vi bare, jeg tror simpelthen, at jeg lige vil presse de her sømrum fra hinanden, således at de kan blive så, så skarpe som muligt. Så det gør jeg lige, og så vender jeg det om, og så presser jeg lommeposen om på vrangsiden, sådan her. Okay? Skriv endelig spørgsmål, hvis der er nogen. Stakkels maskine. Ja. Det er synd for den. Jeg tror, det er min computer, der får al opmærksomheden, og symaskinen får alt for lidt. Jeg tror måske, der er noget jalousi indblandet. Jeg ved det ikke. As far as possible. Ja, det er varmt. Ja, de ved det. Det tager lige lidt tid, fordi jeg lige koncentrerer mig mega meget. Ja da, næsten. Jeg skal lige kigge på retsiden. Nej. Det er bare yndigt. Og det er en måde at gøre det på. Okay. Nu har vi lavet holdet. Voilà. Kan I se? Ja, jeg kan ikke se, hvad jeg viser. Sådan. Vi har lavet et hul. Det er dit. Sådan på vrangsiden. Så sådan her ud. Vi har proppet lommeposen om på vrangsiden. Alt sømrummet, det ligger heromme. Sådan her. Sådan. Og heromme. Der bliver grint. Jeg går ud fra det til jalousiproblemet her. Sådan. Så har vi et hul her, og der vil jeg gerne have min lynlås sat fast. Og jeg vil så gerne, så vidt som muligt, gerne have. Jeg kan lige se din lineal på bordet. Det er dejligt at få en, som ikke er i papir. Tillykke! Fedt, mand. Det er dejligt. Yes, de er altså skønne. De er meget rare. Og de holder bare. Så det, som jeg gerne vil, det er simpelthen at sørge for, at den her, den er så jævn som muligt. Altså mit hul her, det skal være så jævn som muligt. Således at jeg kan få min min lynlås til at sidde så jævnt som muligt på her. Og nu skal I se det smarte her. Nu er det, vi tager fat i den her. Det er simpelthen et limstift. Og den bliver opløst i vand, så det er ikke en permanent limstift. Men jeg prøver simpelthen noget lim på sømrummet af den her lynlås. Voilà. Ikke helt inde ved tænderne, fordi det kommer til at blive synligt. Jeg er bare lige ude ved sømrummet her. Jeg er så glad for, at jeg ledte efter den hele dagen i dag. Så det var det værd. Nu skal I bare se. Så er det simpelthen, at jeg lægger den her. Med hovedet nedad. Og sørger for, at den ligger, hvor jeg gerne vil have den.
Bum. Alright. Og der er tanker, jeg gør mig her. Hvorfor man den henne? Den her, den fandt jeg i en... Jeg fandt den i en kvilteforretning, og jeg tror, hvis du kommer i nærheden af kvilteforretninger, fordi at det er jo, hvor man skal sy meget præcist med alle de der og patchwork ting, så kan det være meget smart at have sådan nogle ting, som holder ting, hvor de skal være. Ikke? Jeg fandt den i en kvilteforretning i København, i Lyngby eller Valby. Jeg kan ikke huske det. Det er meget sjældent, jeg er på Sjælland, så jeg kan ikke helt huske, hvad det er. Men der er en kvilteforretning et eller andet sted. Jeg mener, det er i Lyngby. Så, yes, hvor er det et fint hul. Ud af kontekst, så lyder det mærkeligt. Men tak! Jeg kan morre over mange ting. Jeg beklager. Men tak skal de have. Jeg tror, det er fint. Lad os se. Fordi nu sidder den her fast. Så kan jeg jo gå om og tjekke. Sidder den, hvor jeg gerne vil have den. Og hvis ikke den gør det, så kan jeg jo lige rykke en lille smule på det. Men jeg synes faktisk, det ser ret fint ud. Måske kunne man lige... Ej, ved du hvad? Jeg synes faktisk, det ser super fint ud. Voilà. Det ser virkelig godt ud, ikke? Yes. Og så er du færdig. Ej, det er gas. Nu har vi den yderste lommepose her. Vi har klistret lynlåsen fast, så den sidder, hvor den skal. Det er første gang, jeg limer en lynlås fast. Men det er dælme smart. I stedet for nåle, fordi nåle kan gøre, at det bliver lidt ujævnt, hvis du limer den fast på den her måde, med den her vandopløselige lim, så kan man jo sætte den lige præcis, hvor man vil have den. Og så er det, i det her tilfælde, igen, der er mange forskellige måder at lave de her lynlås på. I det her tilfælde vil jeg simpelthen bare sy en stikning med 1-2 mm afstand rundt her. Fordi de tanker, jeg gør mig, det er, at jeg vil stadigvæk gerne have, at jeg har mulighed for at få fat i det her sømrum, der er hele vejen rundt her om bagved. Det vil jeg jo gerne gøre, at jeg kan sy den her fast på. Men så en enkelt til 2 mm afstand fra kanten her, syr jeg hele vejen rundt, så jeg tager lige en lynlåstrykfod, således at jeg kan komme tæt på enten det, eller så kan man rykke det ned. Nej, jeg tager en lynlåstrykfod for at være ordentlig. Lad os være ordentlig. Lad os være ordentlig og korrekt. Nogle gange så er jeg doven, og så gør jeg slet ikke de her meget, meget gode og korrekte ting. Og så leger man lidt med ilden. Kender I det? Og nu sætter jeg min stænglængde til 3,5. Jeg kan sige 3 eller 3,5. Det skal alligevel holde en lille smule, men det er også en stik, pyntestikning. Jeg tager 3,5. Nyt. Sådan der. Og her, hvis nu at jeg sætter bare nål, jeg hæfter ikke engang, så kan vi proppe trådene, der er. Jeg sørger for at lande samme sted. Så kan vi tage trådene om på vrangsiden og simpelthen binde dem sammen, så undgår man en synlig hæftning her. Er det nok? Næsten. Jo. Koncentrer mig lige. Sådan. Jeg kan godt lige lidt smule ned her. Jeg kommer til at lime min lynlås for evigt nu, kan jeg godt mærke. Kæft, hvor var det nemt. Det var jo helt fantastisk. Jeg er glad for, at I kan tåle min humor. Ja. Sådan der, nu har jeg startet og stoppet samme sted. Jeg er ikke super fokuseret på, kamera, men I kan se, at trådene de er samme sted. Jeg har ikke hæftet, så i teorien så er det bare en stikning hele vejen rundt. Men hvis ikke jeg binder de her knuder, binder de her tråde, så kan det være, at de går op. Så jeg går lige om på vrangsiden her og hiver fat i undertrådene, så der kommer løkker. I kan lige ane det, kan I ikke? Det er overtrådene her, der laver løkker, således at jeg kan hive dem om på vrangsiden. Således nu har jeg alle fire tråde om på vrangsiden. Og på forsiden ser det således ud. Jeg har ikke ramt helt tæt på. Men I må lige bære over med mig, at jeg laver sådan nogle prøver her. Nej.
I må også lige bære over med mig, at jeg laver sådan noget her, som I ikke skal. Okay, 2 sekunder. Lad os lige... Ej, altså bare nu, ja. Nogle gange så går det altså lige lidt for stærkt. Det skal vi også have med. Ja, okay. Så er det godt, jeg ikke havde... Godt, jeg ikke havde hæftet, fordi det er faktisk træls, at pille hæftninger op. Sådan. Jeg. Det var min ged. Men heldigvis så er lynlåsen limet fast. Den opfører sig stadig ordentligt. Den. Sådan. Så må det lige. Jeg undlader lige at... Hvad hedder det? Ej, en hat. Jeg undlader lige at fjerne alle de her rynketråde. Jeg ved ikke, om jeg tør. Kender I det? Nogle gange, når man skal pille op, så er det, at man stikker den der runde kugle nederst, sådan den spidse del er øverst, og så er det, at man i teorien skal kunne bare køre den hen over. Jeg har gjort det nogle gange, hvor det er totalt vellykket. Andre gange, der har jeg været knap så heldig at komme til at skære stoffet op. Så det er en lidt farlig metode, men hvis man kan få sådan helt lige vej her, så kan man faktisk godt få det. Men jeg tør ikke. Ikke helt. Ikke helt. Yes, den slags sker, da jeg bliver ivrig. Ja, jamen det var, jeg tror, det var lige præcis det, der skete her. La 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 la. Og det er jo så her, at... syning og kreativitet, altså det er også en prøvelse af ens tålmodighed. Og jeg vil gerne flotte mig med, at jeg har egentlig en okay tålmodighed. Så det var heldigt. Hvis ikke jeg har, så har jeg en mand, der kan tage imod lidt skrald. Som er rigtig god til at sige til mig, at jeg bare lige skal tage en slapper og gå ind og tage noget mad og lav en kop te og et eller andet i den stil. Så. Okay. Jeg er der næsten. Da, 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 da. Men jeg håber, jeg gætter på, at I næsten allerede har fået fat i, hvordan den her lynlås bliver syet sammen, syet fast, og hvordan, altså, hvor flot det bliver med den her metode. Ja. Og dejligt, du også laver det nummer. Ida, når du har været her længe nok, så ser du alle de fejl, som du ikke skal lave. Det er faktisk en del af den service, jeg udbyder her hos Sy nu. Det er, at jeg skal nok lave fejlene for dig, således at du ikke kommer til at lave fejlene. Det er nemlig rigtig smart. Og så mens vi hænger ud. Så det er rigtig, rigtig hyggeligt. Okay, nu tager jeg noget tråd alligevel. Sådan der. Jeg prøver lige at være ekstra opmærksom. Jeg kunne eventuelt... Det kan faktisk være en god idé. Hey, så lærer vi også noget nyt her. Jeg tager en nål. Jeg nåler lommeposen fast. Haha. Så den ikke rykker nogen vejen. Jeg prøver lige igen. Sådan. Vi prøver igen. Og så kan det være, at jeg rammer endnu bedre den her gang. Man kunne eventuelt bruge håndtaget på sin symaskine for at ramme et bestemt sted her. Det kan man jo gøre ved alle hjørner i virkeligheden. Og jeg syr så jævnt som muligt. Og min symaskine, den begynder at lyde lidt bedre. Jeg tror, den har fået sin hævn nu. Er vi venner igen? Det håber jeg. Sådan. Og så håber jeg, at jeg kan ramme. Næsten, tror jeg. Jeg tror. Okay, så jeg sørger for, at der i hvert fald er noget tråd. Nu har jeg syet den fast. Vi kan se lynlåsen! Hurra! Okay, lynlåsen er nu syet fast. Limen er nu, har nu søv, hvad hedder det, ydet sin service. Jeg har de her tråde, jeg har ikke hæftet, jeg går lige om på vrangsiden her, og hiver fat i
undertrådene her, og der ville det være rigtig dejligt, hvis nu den ikke havde lavet de der krøller. Det har den så heldigvis ikke her, men jeg har oplevet det nogle gange, hvor jeg gerne ville have gjort det her. Og så at overtråden laver sine famøse krøller på bagsiden. Det er ikke super sjovt. Kender I det? Således. Haha. Så lander det lige i hjørnet, og så kan man ikke, så kan man sige, haha, kan du se, hvor jeg har hæftet? Nej vel, haha, så dygtig er jeg. Og jeg kan også godt snakke sådan med mig selv, og også med min mand nogle gange. Min mand, han tænker, jeg er tosset, men det tænker jeg kun er en god ting. At, jeg tror også, at der skal en smule, jeg binder knuder faktisk, jeg tager 2 tråde i hver hånd, og spinder jeg knuder. Det er sådan set det. Jeg skal lige huske at nævne det. Jeg skal lige huske at nævne det, der jeg gør. Men jeg tror, det der med at være kreativ, det kræver lidt, at man er lidt fjollet, lidt tosset. Og det vil jeg gerne bryste mig med. Sådan. Jeg ved ikke, om I ved, der er nogen af jer, der ved, jeg spiller i rockband. Jeg synes, det var rigtig, rigtig sjovt på vej hen til øveren her for nylig. Og sådan tænkte, jeg havde min rock-agtige læderjakke på. Jeg havde min rock-agtige læderjakke på, og så har jeg den her frisyr og solbriller og sådan nogle ting. Og så tuller jeg rundt, og sådan føler jeg, at jeg ser faktisk lidt sej, jeg har min læderstøvler på, og sådan, ja, jeg skal ned og spille rock and roll. Og så er det, jeg har min ørebøffer på, og det er også sådan, det er sådan lidt sejt, ikke? Og så det, jeg hører i min høretelefon, det er bare sådan, det er rent Disney. Det er Frozen, Let It Go og Ariels... alle mulige Disney-sager. Jeg spiller sådan en playliste med Disney. Jeg synes, det er så hyggeligt, og jeg morder mig gevaldigt med det, fordi jeg synes, jeg er sådan rockstjerne. Jeg bliver rockstjerne, men jeg lytter til Disney. Det kan jeg godt lide. Nå, okay. Nu er lynlåsen syet fast, og det ser rigtig fint ud. Så er det, at jeg har den her lommepose. Så er det simpelthen, at jeg blot lægger den anden lommepose på her bagved. Og jeg læser lige, hvis der er noget, der gives mig op. Så er det, når min mand spørger mig, om det ikke er tid til at tage en pause, hvis jeg hisser mig op, når det driller med syningen. jeg tror, jeg kender det godt. Der er nogle tidspunkter, hvor de absolut ikke skal sige noget. Men der er andre tidspunkter, hvor man har siddet med det så længe, og det slet ikke vil. Og man faktisk har mistet tålmodigheden, sådan altså 100%, ikke? Hvor man i virkeligheden godt selv ved, at man burde stoppe. Eller i hvert fald tage en pause, så er det meget rart, at de kommer og siger det, fordi man ikke selv kan. Nå, jeg nåler lommeposen fast hele vejen rundt, og så kan I se, at det er meget rart, at vi rent faktisk har noget sømrum her. Jeg propper bare så mange nåle på som muligt. Og en af grundene til, at jeg har valgt det her stof til at være bærs, det er simpelthen fordi, at så kan man se en anden farve, når man åbner lommen, når man åbner lynlåsen. Det tænker jeg var sjovt. Det er sådan nogle tanker, jeg gør mig indimellem. Kender I det? Så tænk, hvorfor skal det hele være så kedeligt? Ej, det er jo ikke fordi, det er det. Overhovedet. Men det er bare sådan nogle tanker, der kommer indimellem. Så tænker jeg, hvordan kan jeg peppe det her op? Jeg har noget. Oh, ja, vi kan prøve noget andet lommefor i. Okay. Og så er det, at jeg simpelthen bare, jeg syr hele vejen rundt, og så løbende bare fjerner alt det her imens. Så jeg syr med en centimeter sømrum. Jeg sagde, der var 1,5 centimeter sømrum, og det er det sådan set også, men nu har jeg simpelthen syet med et par millimeters afstand. Så ved du hvad? Jeg syr lommeposen på med en enkelt centimeter sømrum. Ui, hele vejen rundt. Og så er det faktisk det. Ui. Jeg tager lige en rigtig trykfod på, og ikke en lynlås trykfod. Og nu syr vi også lige med 2,5 i stænglængde, som er den almindelige. Og fjerner nålen. Og sørger for, at vi ikke syr i selve jakken. Hvis man ikke helt 100% har en centimeter heroppe i toppen, så er det også okay. Okay, jeg kan mærke, at jeg kommer hen til skyderen her. Jeg flytter den lige en gang. Heroppe ved toppen. Således vi kan få en jævn søm. Sådan. Så er lige hjørnet fast her. Fjerner alt stoffet, alt jakkestoffet væk fra
Men tryk på her. Oil. Og så her, så vil jeg også zigzag eller overlocke kanten efter. Det bliver mega præcist. Sådan! Woo! Hurra! Okay, jeg har vist lagt alle de der løse tråde alle vegne. Nej! Se nu der! Min store seje søn, der går på politiskolen, har også en Disney-playliste. Fedt, mand! Således har vi en jeg presser lige. Før jeg åbner, jeg presser lige, fordi at den skal være så flot som muligt. Jeg elsker simpelthen at presse. Nu kan jeg også lige fortælle jer noget om presning, eller min private oplevelse om presning. Jeg har endog syet bryllupskjoler, jeg har syet konfirmandkjoler, da jeg boede på Grønland i sin tid, før jeg overhovedet begyndte at blive uddannet inden for det her. Og jeg syede i sælskin og alt muligt. Men det var faktisk først, da jeg i 2009, i tidernes morgen, i 2009, hvor herrens år, 2009, da jeg påbegyndte min uddannelse i tekstilhåndværkerskolen her i Aalborg, det var faktisk først der, jeg begyndte at presse. Er det ikke åndssvagt? Eller ikke åndssvagt, men er det ikke vildt, at jeg har syet, siden jeg var tidlig teenager, og jeg er lidt over teenager nu. Men jeg har ikke brugt et strygejern ordentligt, før at jeg begyndte at uddanne mig inden for det, hvor de tænkte, okay, pres, løbende pres, løbende din sømme, og pres indsnit, og pres alt det hele. Og det gør simpelthen, at det ser bare så meget lækrere ud. Også sådan løbende. Det giver sådan lidt en instant gratification, når man har syet en søm, og man tænker, ej, det var da en flot søm. Jeg har syet så lige, og det er mega lækker. Så tager man lige hen til strygejernet, og lige siger, og så man kigger på det sådan, ah, det er sådan helt, ah, hvor det dejligt. Hvor ser det godt ud. Ja, jeg har syet lige. Sådan. Kan man bare nøjes med at overlocke den? Det tror jeg da sagtens, man kan. Altså, tænker du her hele vejen rundt her? Det tænker jeg sagtens, man kan. Altså, hvis du skal, det er min private personlige holdning. Hvis du skal sy noget sammen med en overlocker, så vil jeg personligt vælge at bruge en 4-tråds overlocker, så du har de to stikninger, ikke bare den ene, der sådan ligesom gør, at kanten den bliver overlocket, men at du rent faktisk har to stikninger. Ja, så en 4-tråds overlock med de to nåle i op for oven, ikke? Det vil jeg bruge, hvis du skal sy noget sammen, sådan at det er det, der skal holde det hele, og den ikke bliver syet. Jeg har altid været sådan en lille smule mistroisk. Altså, jeg tvivler overhovedet ikke på, at det sagtens kan lade sig gøre, at man kun bruger overlocker. Men jeg har altid været en lille smule mistroisk over for overlocker. Men det er bare mig. Jeg bruger det dog selv stadigvæk, men jeg syr stort set altid på symaskinen først. Men lomme. Oh ja, vi skal da kigge ned i lommeposen. Lad os se ned i lommeposen. Nej, jeg skal lige have noget hernede. Ej, hvad er det? Ej, se, jeg har noget. Se, jeg har sådan en flot fur i. Nej, hvem havde dog tænkt det? Hvad er det ikke lidt sejt? Det er lidt sejt, når man åbner sådan en lynlås lomme, og så lige har den der bagside. Det er lidt ligesom at have sådan vægmaleri, som ingen kan se, før de kommer ind. Altså, du ved. Tada! Jeg synes, det er hyggeligt. Jeg kan godt lide sådan nogle detaljer. Sådan lidt subtle detaljer, men alligevel detaljer, man sådan lægger mærke til, hvor man lige kigger en ekstra gang. Fordi det er jo ikke noget, man kan se, når den lukker. Og så er det jo nok, at man tænker, altså så ved man, hvis ikke man viser det til nogen, men så ved man inderst inden. Altså, det er ligesom Tarzan under bukser, ikke? Så føler man sig lidt sejere, fordi man har blomstret lommefor. Okay. Jeg bliver mere og mere fjollet, jo mere aften det er. Det ved jeg ikke, om I har lagt mærke til. Og nu har jeg vist også vendet mig til at være her igen sammen med jer. Hvor er det fantastisk. Åh, det er dejligt. Har I nogle spørgsmål til det her? Så var det. Så var det det. Nu tror jeg godt, jeg kan drikke min te, uden at omkomme varme. Nu er den faktisk også blevet kold.
så. Dejligt med te. Og min te siger i dag: May this day bring you peace, tranquility and harmony. Tak. Jeg fik en dampstation i julegave. Og nu elsker jeg strygepres. Det kan jeg godt forstå. Er det sådan en, jeg har haft et par stykker efterhånden. Den jeg har nu er desværre ikke så god som den sidste jeg havde. Men den er stadig god. Det jeg klager overhovedet ikke. Men jeg kan rigtig godt lide dem, at der kommer damp ud lige præcis, når man trykker på knappen. Fordi jeg har den, jeg har nu, der trykker man, og så går der lige 2 sekunder, før der begynder sådan at sige... det er så bare en almindelig en her, men den dampstation har. Men der er nogen, hvor det bare siger med det samme, og det er så skønt. Tænk så, at vi kan nørde om sådan nogle ting. Ja, ja. Tada, tada. Dem kunne man lave mange af, dem her. Lige oven i hinanden. Sådan der. Det har været rigtig, rigtig godt. Fantastisk. Og jeg håber, at... Ja, så I kender mig efterhånden, tror jeg. Nogle af jer gør i hvert fald, at jeg er sådan lidt en fjollet en. Så det håber jeg, at I fortsat kan nyde godt. Det vil jeg fortsætte med at gøre i hvert fald. Det vil være fjollet andet. Okay, jeg har set et eller andet sted, at nogen bruger en pressefolk til runde hjørner. Man kan ikke finde et sted, hvor de sælger det. Pressefolk? Et presseføl, måske? Jeg tror, det er et presseføl. Superfin lomme. I det hele taget har det været virkelig fedt med lommetemaet. Ah, okay, det var et presseføl, ja. Virkelig fedt med lommetemaet. Hurra! Ja, og der er... Altså der er så mange. Jeg tror, jeg har lavet nogle gamle, altså for flere år siden efterhånden, tror jeg faktisk, der har jeg også lavet nogle andre lommer. Der ser jeg nok helt anderledes ud. Måske korthåret eller grønhåret. Det ved jeg ikke. Jeg har sådan kigget lidt, mens jeg sorterede i alle de der videoer og sådan noget. Altså der så jeg også alle de frisyrer, jeg har haft. Altså det bliver spændende at se, hvor jeg er om 1 år eller 2 år. Pressefølge. Yes, jeg kan godt lige prøve at undersøge pressefølge. Jeg tror, jeg fandt mit på en genbrug, eller så fandt jeg det over... Hvor filen var det, jeg fandt mit inde? Jeg havde både et presseføl og en pressehest. En pressehest, det er den helt store. Den, der sådan er aflang, det er den, jeg har. Og det presseføl, det er sådan en her. Men ved du hvad, du kan faktisk også lave den selv. Nu skal jeg lige... Der var engang... Det kan godt være, det på den gamle blog. Men du kan faktisk godt... Hvis du søger... okay, nu hænger jeg hænger lige lidt ud med jer. Jeg håber, I bærer over med mig her. Jeg skal lige... Fordi at jeg tror, det hedder Taylor's Ham på engelsk. Og jeg har engang lavet min egen. Og det var egentlig bare, altså, hvor man syr noget stof sammen på en bestemt måde. Eventuelt 2 lag, og så fylder den med, jeg kan ikke huske hvad... savsmuld, eller sådan. Jeg kan ikke huske det. Det er meget, meget, meget længe siden. Så. Det tælles ham. DIY. Sådan. Alrighty. Hvis nu, at jeg... Nu tager jeg bare en tilfældig en her, okay? Og jeg tror faktisk, at hver en hver er lige så god som en hver anden. Men altså, så kan I altid kigge lidt rundt. Prøv at. Ja, jeg prøver at være her. Jeg gør lige 10 milliarder ting på en gang. Sådan der. Prøv at kigge på den her. Det hedder Taylor's Ham. Det er en Philips, jeg synes, den der... Okay, fedt. Fedt, mand. Min gamle, det var en Singer. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er for en, jeg har nu. Det kan faktisk også godt være, det er en Philips. Måske, det ved jeg. Men det er fantastisk med en dampstation. Jeg synes, det er dejligt. Ida. Ja, Ida siger savsmuld. Har du lavet en selv, Ida? Så, nu kigger jeg på jer. Nu kigger jeg ikke mere på Google eller Pinterest, eller hvad det nu er. Alle de der dejlige steder, man kan kigge ting. Men en Taylor's Ham, hvis ikke du kan finde det, men prøv at altså, søg Taylor's Ham. Eventuelt, altså, jeg kan godt prøve at undersøge det, hvis det er. Jeg siger altid, når jeg er lidt i tvivl om, hvad det er, jeg skal sige, eller når jeg skal tænke. Det har I nok også godt lagt mærke til. Pressefølge.
Spørgsmålstegn. Okay. Yes. Alrighty. Så hvis der er ikke spørgsmål. Nej, men læst om det. Aha, ja, jeg synes nok, det var det. Altså, man skal jo bare passe på det. Det skal ikke være noget let antændeligt, man skal proppe i hvert fald. Eftersom det er meget varme temperaturer, der kommer på. Men jeg tror også, det er de der savsmål. Jeg synes også, det var det. Jeg synes også, det var det, jeg proppede i. Enten det, eller så har jeg bare mast en hulens masse sådan noget hamsterhø. Det kan ikke have været helt godt. Det der sådan, altså hamsterhø, man køber i supermarkedet, sådan, jeg tror, jeg har prøvet sådan noget. Lad være med. Følg nogle tutorials, der viser, hvordan man gør. Kom bare lige i tanke om, at nu vi sidder og taler om strygjern. Yes! Okay, så har jeg noget. Nu er vi færdige med undervisningen, hvis ikke der er spørgsmål. Sådan lige nu. Så er der. Jeg kommer den følgende tid, der kommer jeg til at forsøge at gøre så hurtigt som muligt. Få gang i alle de der, få sat billeder op og få sat skrevet tekster til, så det er endnu nemmere at navigere rundt. Men også fra udefra kommende, fordi de kommer til at møde enormt mange mure af, du skal være medlem af All Inclusive for at være med her. Så der er I heldige. Og så vil jeg selvfølgelig også, vi vil gerne arbejde lidt mere med sommeragtigt tøj. Det har godt nok været, jeg har savnet en top i dag. Jeg havde godt nok blues på. Jeg havde min Marianne blues på, da jeg gik udenfor, da jeg skulle ind mod byen. Men det var godt nok for varmt. Det var godt nok lunt i dag, så jeg har bare været i den her top, og det føles som sådan en undertrøjetop. Så der skal nogle flere toppe til. Så jeg tænker, at det er også noget, vi skal. Vi skal have gang med sommertøj den kommende tid, tænker jeg. Og jeg tror, det bliver en blanding af, at jeg går live ind imellem, og så kommer der nogle blogindlæg ind imellem. Og vi laver det til sådan et forløb, både med altså lives og blogindlæg og videoer og tegninger og idéer osv. Og hvis I har nogle ting, som I virkelig, virkelig, virkelig gerne vil have gennemgået, så må I endelig sige til at dele det i gruppen, eller skrive det på mail, eller et eller andet. Fordi at det bliver sådan en lille smule anderledes de næste par måneder, hvor det ikke bliver sådan helt 100% konsekvent tirsdag den klokken 19 med de her masterclasses, fordi jeg tager faktisk til Grønland igen. Og det jeg skal op og lave kostymer jeg skal op og være kostymedesigner til en film på Grønland, en grønlandsk gyser. Så jeg kommer sådan lidt on and off, men jeg kommer til at være, jeg vil være sammen med jer så ofte som muligt, men jeg har faktisk der er så også en anden nyhed, eller Pernille, hun er hos os som frivillig lige nu. Hun er sådan lidt semi, hun er med i gruppen, og hun er så lidt for kundeservice og sådan nogle ting. Jeg har ikke helt råd til at have hende som fastansat mere, desværre. Det var hun lige en lille årgang som deltidsansat. Men jeg har hyret hende hen over sommeren, hvor hun vil sørge for at lave et par masterclasses også. Og så hopper jeg på så ofte som muligt, som jeg kan, og så vil vi være to om at hænge ud sammen med jer. Så det er planen for denne sommer. Så det er rigtig, rigtig spændende. Jeg er rigtig, rigtig spændt på det. Og hvis I har lyst, så kan jeg også godt dele mit eventyr med det her kostymehalløj. Det er altså meget af det er bare at finde og købe kostymer. Men meget af det er også sådan at skulle, i mit tilfælde, jeg skal gøre tøj gammelt. Og slidt og uhyggeligt og ulækkert og beskidt og sådan nogle ting. Så det kunne jo også være sådan nogle tutorials, hvis det er. Men fint nok med mig, hvis det ikke bliver så ofte, for nu er det jo havetid. Yes! Men det tænker jeg også. Jeg tænker heller ikke, det er så super slemt. Så super slemt, hvad hedder det? Det behøver sikkert at være så. Det har også været, altså det her forløb, vi havde sidst med de her kjoler med kant, det var også lidt en... Det er en lille smule usædvanligt for mig at skulle være på hver uge, og så nogle gange to gange om ugen. Det har faktisk ikke været sådan størstedelen af tiden. Jeg elsker det, det er slet ikke det, men det er ikke noget, der nødvendigvis behøves at være altid. Men så kan vi så sige, at jeg hopper på, jeg laver nogle, når jeg lige kom til Grønland og finder ud af mit schema helt konkret, så kan jeg lige plotte nogle tider ind, hvor jeg rent faktisk kan gå live, hvor vi kan hænge ud sammen, og hvor vi kan lege lidt. Og jeg kommer til at have en symaskine, og jeg kommer til at have alt det her udstyr med. Måske ikke den helt tunge, det helt tunge stativ her.
men konstruktionsvejs og alt muligt. Så vi kan lave det, som vi plejer at lege, og der er stofforretning, og der er alt det, som der skal til for, at vi stadigvæk kan fortsætte vores forhold her. Og jeg tænker i jeres sommer. Jeg har en top i tankerne, men det er så bare min helt egen. Det kunne godt være, at det bliver sådan et mønster. Måske. Nu tænker jeg bare højt. Jeg lover ikke noget. yes. Og hvis I synes, det bliver for ofte, jamen, så har I jo altid mulighed for, at I bare kan kigge ind, når at I har tid og overskud og lyst til det. Det er jo fordelen ved det her. Og det kommer ind, altså de her videoer, nu har vi haft den her masterclass om lommer, både konstruktion og syning. Så den her video, når jeg lige får sorteret i alt det hele, så er det, at den kommer ind både under konstruktion, lommer og syning, lommer, måske nok syteknikker, lommer. Så det er så dejligt, at det kan komme ind på sådan nogle bestemte steder. Det er jo helt fantastisk. Ej, nu har jeg også holdt fast i jer i 2 timer. Det var da helt vildt, mand. Jeg håber, I er okay. Men nu har jeg også hørt lidt om, hvad der kommer til at ske den her sommer. Så det er Pernille og jeg, der hænger ud her i gruppen. Det er også derfor, at Pernille hun ikke har været her så meget. Hun har bare været her på frivillig basis og lige svaret lidt ind imellem. Det er fantastisk. Elsker den kvinde. Men hun kommer til at være her sådan fast, så at sige, hen over sommeren. Med god samvittighed. Yes. Og så er jeg tilbage igen. Jeg er på Grønland fra 15. juni til 14. august. Så det er 2 måneders tid, jeg er væk. Og en del af tiden, så er jeg ude i naturen med et filmhold, hvor jeg ikke tilsyneladende har mulighed til internet, så derfor er Pernille der for jer. Men det skal nok blive godt, og jeg skal nok finde alle mulige sjove datoer til at kunne lave et eller andet sjov med. Og kom med jeres idéer til sommertøj, hvis der er noget helt konkret, I gerne vil have gennemgået, så sig til. Yes! Jeg håber, I er med på den. Med på det hele. Der sker så meget. Det er fantastisk. Så, men det var dagens undervisning. Det var dagens underholdning. Det var dagens stunt, hvad jeg vil sige. Men jeg synes, at vi har fået lavet nogle pæne ting. Jeg synes faktisk, det har været ganske udmærket. Og jeg håber, det gav mening, det der med at fjerne internet i lommer indvendigt. Og fedt tip med, at man kunne tage den ene lommepose på skrå. Simpelthen, det giver måske mening, at det sådan ligger og folder sig mere ind mod hinanden, tænker jeg. Og så har vi fået lavet de her fine lommer. Den her og den her. Håber, det har inspireret jer til at lave et eller andet. Yes. Tak skal de have. Ikke nu. Jeg regner med at komme på igen, inden jeg tager afsted. Så. Og altså nu har jeg endelig gjort den her hjemmeside live. Så det var min første store milestone, hvad hedder det, målstok sten, at jeg lige skulle gøre det live. Så nu er det egentlig bare sådan løbende arbejde, så jeg vil meget gerne lave noget mere sommerligt og arbejde mere med at skulle lave mere undervisningshalløj, så vi kan få rigtig meget inspiration. Yes. Tak for nu. Tak for nu, Ida. Og slå om ting. Yes, jeg har også en slå om ting i tankerne, som jeg godt kunne tænke. Sådan lidt mere sådan cigøjneragtig slå om sag. Yes. Alrighty. Kom med jeres idéer på gruppen, i gruppen endelig. Og så ses vi igen. Vi kan lige skrive sammen nu. Jeg tror bare, jeg hopper af nu, fordi jeg kan blive ved med at sige alle mulige ting og sager. Så jeg hopper af nu, og så skrives I ved i gruppen, og jeg skal nok holde jer opdateret med de tanker, jeg gør mig omkring næste live, og hvordan det sådan kommer til at forløbe sig. Og så håber jeg, at I får en rigtig, rigtig dejlig aften. Og tak for i aften. Ja, selv tak! Det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Dejligt at være sammen med jer igen. Så vi ses næste gang. Kan I have det rigtig godt? Hej hej!